velkommen, de damer og herrer. Du kan jo sige herrer i dag, og det synes jeg, der er super fedt. Lige lidt praktisk allerførst. Der er et toilet. Går I på den, så kommer du på filmen, hvornår I går på toilet, hvornår I gør. Og ellers så er der nede i gangen, nede for enden af gangen til venstre, nede i bunden, der ligger også et toilet. Cirka 2:30, ikke Christine? Jo. Der kommer der lidt kaffe og lidt snacks. Og så kan jeg lige i den forbindelse lige sige tak til alle dem, der har bidraget. Butik Blomsten, min tante, hun har lagt lokaler til. Og tak til naboen for de æbler til den æblekage, I skal have. Og tak til Jos for de hummer og de krabbeklør. Der kommer en lille snack, en lille smag. Han har været ude og fiske. Er I meget sulten, så må I godt lige tænke lidt ved det, fordi det er bare ment som en lille snack til jer. Men det her, det er det, der sker, når man lige pludselig som mig en dag stod og manglede min lavendelolie til mit vasketøj. Fordi min gamle, hvad skal man sige, lavendelpusher, de havde lukket ned fra produktionen. Så skal man ikke være vildt meget i nærheden af Christine lige pludselig, fordi så kunne hun jo levere en lavendelolie. Jeg skulle bare lige have den. Det holdt ikke helt stik. De der olier, de gjorde et eller andet ved mig. De har en helt særlig kvalitet, som jeg faldt rigtig meget for. Og det brænder jeg simpelthen helt vildt for at fortælle om. Og så inviterede jeg Christine. Det var rent faktisk Esther og Abraham Hicks, der skulle have været her først, men de var ikke så hurtige til at opfange de vibes, der var. Det var Christine. Så hvad hedder det? Det blev hende, der kom først. Så må vi jo se, hvornår de andre har tid til at dukke op på et tidspunkt. Men for jer, der ikke har en midterskilling, det skal I lige kigge efter, når I går. Det kan meget vel være, at I har det, når I går herfra. For afhængig af, hvad nu Christine hun er i, så kan det godt gå lidt stærkt. Og gør vi det, så hænger vi bare i med næb og klør. Vi har en olie til grounding, vi har en olie til alt. Men ellers så vil jeg simpelthen ønske jer en super hyggelig eftermiddag. Og velkommen til dig. Tak. Det er helt vildt. Jeg stod sådan lige og mærkede ind i alle ene kender. Maj er her i dag. Jeg har lyst til at tale om dig først. Maj fra Herning, plejer jeg at sige. Du var på min uddannelse for nogle år tilbage, og så lige pludselig skrev du, jeg har altså virkelig de der olier. De er blevet en stor ting for mig lige nu. Og kunne du ikke tænke dig at være med? Og jeg var sådan, ej, men du er jo helt blæst. Og det er jo network marketing, og hvad sker der for dig? Og jeg sagde nej, jeg tror 5 gange eller sådan. Og du blev bare ved sådan med lige en sætning her og der. Og så 1. maj i år, der inviterede Maj mig ind til Nordvest, og du var med også, Mads. Og jeg sad der og tænkte, jeg kan huske, jeg sagde, jeg synes network marketing, det er for taber. Så jeg er her egentlig bare for at få bekræftet det, og så er jeg jo egentlig videre. Men så kunne jeg mærke, at de der olier virkelig talte til mig. Jeg kendte godt nogle af dem, men dem, jeg ikke havde afprøvet, de begyndte virkelig at gå ind i hjertet på mig. Og så i løbet af de 3 timer, så kunne jeg mærke, gud, det skal jeg, det her. Det kunne meget vel være sådan min nye passion, der er ved at vise sig for mig, som jeg havde bedt om, skulle åbne sig for mig. Mads var med, han skulle tage billeder, og så havde jeg egentlig, da jeg mærkede, nu siger jeg ja til det her, så tænkte jeg, nu skal jeg også lige sige det til Mads, når vi kommer ned i bilen. Så jeg lavede den der tale om, jeg ved godt, det er tærende, men jeg siger altså ja til det her. Og så sagde jeg, jeg tror, jeg siger ja, så sagde han, jamen det synes jeg, du skal gøre. Og så var jeg sådan, what? Skal vi ikke snakke mere om det? Og så røg jeg bare på sådan en blæser, har jeg næsten lyst til at sige, hvor jeg har prøvet olier og talt om olier og lavet videoer og været hele, det føles som verden rundt, men det er faktisk kun Danmark indtil videre, men Jekingø er vildt for mig. Min mor er sønderjyde, men at komme rundt i alle de her afkroge, det er sådan en masse hand til, hvordan får man ellers mulighed for det? Så vi har været på Bornholm med Bella, vores yngste datter, og rundt i nærmest hele Danmark, og også i Sønderjylland, i Sønderborg, hvor jeg jo selv ikke kommer fra, men min familie gør, så det er vildt hyggeligt. Og jeg har det ligesom dig, Sanne, jeg har heller ikke rigtig styr på noget som helst. Jeg ved bare, at jeg skal tale om olie, og at nogen synes, det er det fedeste at komme med på rejsen, og andre de er sådan, nej, det var ikke lige mig, og alt er godt, så jeg koncentrerer mig egentlig bare om at dele min begejstring, og så sorterer tingene sig fuldstændig, men jeg er lidt sådan på en vild bølge, og
Jeg tror, jeg bliver diamond i denne her måned, og det er jo inden for doTERRA, de der ranks, man kan nå. Det er sådan et meget amerikansk system, men det betyder bare, at jeg har nået rigtig meget, rigtig hurtigt. Og det er sådan lidt vildt at navigere i. Jeg inviterer jer i dag til oliernes univers, og det bliver på min måde, med mine spirituelle toner og min måde at se verden på. Jeg kanaliserer meget, når jeg snakker, så det er rigtigt. Man ved aldrig rigtigt, hvem der er på scenen, fordi det kommer også i høj grad an på jer. Og min erfaring er, at I er lidt stille i starten, hvis I er som de fleste, og så efter pausen, så begynder der sådan virkelig at skulle tysses på jer, så til sidst er der ingen, der gider hjem. Så det ser vi jo bare, hvordan det bliver i dag. Det er rigtigt, at min mand er også med, han optager sådan så, at den her snak kommer på YouTube, og det er fordi, der er så mange, der gerne vil have været her og spørger hele tiden, optager I det, så det gør vi hver gang, og så kan alle få lov til at se med. Så I kommer ikke på kameraet, med mindre I vælger at tisse her, så klart, så kommer det på kameraet. Så skal jeg også sige til jer, at der er mange regler inden for det her område. I dag kommer vi til at tale sundhed og sygdom. Det kan ikke rigtig undgås, fordi der er så meget i det her felt, som kan være, vi kalder det i Danmark, et alternativ til medicin. Jeg synes jo, det er medicinen, der er et skørt alternativ, men det skal vi ikke gå for meget ind i dag. Men det, jeg skal sige, det er, at jeg ikke er læge. Og derfor må jeg ikke egentlig udtale mig om sundhed. Jeg kan ikke skrive recepter, og jeg kan jo ikke ordinere medicin. Så alt, hvad jeg siger, skal I køre gennem jeres eget filter. Og hvis der er noget, I er i tvivl om, så skal I jo selvfølgelig konsultere jeres egen læge, og altid vide, at I har ansvaret for jeres egen sundhed. Så er der også noget andet med mig, det er, at jeg simplificerer ting meget. Jeg er sådan delvist en gadedreng, kunne man godt kalde mig, så jeg synes, tingene skal være så simple, at vi kan handle på dem, så vi kan komme videre derhen, hvor vi gerne vil hen. Og det betyder jo, at alle nuancerne sorterer jeg fra. Og jeg ved, der er nogle af jer, i hvert fald dig og andre, der er, som Sanne siger, nogle af de kloge. Så I skal jo bare vide, at når jeg siger noget meget simpelt, og I tænker, at det var også simpelt sagt, så er det egentlig med vilje, så at sige, det for, at vi ikke skal sidde og støje med en PDF og en PowerPoint og snakke helt ned i celleniveau. Så I må gerne være uenige med mig, og I må også gerne sige det til mig. Jeg plejer egentlig at ignorere det hele, fordi jeg går heller ikke op i debatter. Jeg ved, at jeg har min sandhed, og I har jeres. Så i dag skal I egentlig bare høre min sandhed, og vi skal jo ikke være enige. Og I kan jo synes lige nøjagtigt, hvad I vil. Giver det mening? Mm? Ja. Så husk bare at lægge til, hvis I synes, nu bliver det alligevel for simpelt. I har fået wild orange i jeres vandglas, og jeg tænker, at vi starter med det, hvis I tør. Det er en appelsin. Der er et par dråber i hver karaffel, men man kan alligevel smage den sådan ret godt igennem. Og det var faktisk den, jeg smagte for første gang 1. maj 2019, som blev en dato, jeg aldrig kommer til at glemme. Og den gik fuldstændig op i hjernen på mig og tændte en masse kreative idéer. Så det er sådan en olie, jeg elsker. Jeg kommer den i min diffuser. Jeg har ikke lige min diffuser, men jeg kan se en diffuser her. Så jeg kommer den på mit natbord hver aften, og i går overnattede vi på Molskronen, og det første, jeg gør, det er at sætte diffuseren til og tænde hver aften. Så det er sådan en olie, jeg virkelig elsker. Den hedder Wild Orange, og vi vil bare kalde det appelsin på dansk, ikke? Det er de eteriske olier, der sidder ude i skallen, og det kan I måske huske, da I var børn, at man sad sådan og kliksede lidt på lyset og lavede julestemning, og det er egentlig den olie, man får, når man drikker den. Det er olien for abundance, som de siger i USA, og på dansk så vil vi sige rigdom eller overflod, og jeg synes begge oversættelser er sådan halvirriterende, så jeg siger næsten selv hellere abundance, men det her med, at der er rigeligt, og der er nok af alt, og der er mere, hvor det kommer fra. Og det er jo en energi, de færreste af os er vokset op med. Mine forældre blev født sådan i 47-48, lige efter 2. verdenskrig, og voksede jo op i kølvandet på alt det mangel og alt det lidelse, og hvad ved jeg, der var i den periode. Og selvom jeg er fra 1975, så voksede jeg jo op med, at man skal lige huske at spare og... Min mor, hun sagde også, at man skal huske at sætte pengene i jorden, og jeg kan huske, at jeg var sådan, hvad snakker du? Altså gemme dem ned i jorden, og jeg var sådan lidt forvirret, så sagde hun, nej, det er godt, at når man har tjent penge, for det første skal man have en god uddannelse, så kan man få et godt job,
når man så har tjent penge, så skal man købe fast ejendom. Og jeg var sådan, tog nærmest noter som barn, og var sådan, shit mand, jeg skal virkelig høre efter i skolen, fordi ellers får jeg ikke de der penge, jeg skal lægge i jorden, agtigt. Og for mig var det jo en brugbar viden, og det gjorde jo, at jeg købte min første lejlighed sammen med Mads i 20'erne, og vi tjente nærmest vores første million efter et par år, 750.000 ved at ombygge, og så skyndte vi os at lægge det i et nyt hus i Espargager, nu har vi købt et i Nødebo, så vi løber rundt og lægger alt, hvad vi tjener i jorden. Men der er også en modpol til det, der hedder, at vi skal også bare stole på, at der er nok, og vi skal stole på, at vi bliver taget godt af. Og det kan være svært, når vi lærer en masse andet. Jeg kan også huske, min farmor, hun lærte mig at klippe skuresvampe over i to. Og jeg var sådan, nå, hvad skal alle det? Og jamen, det er godt, for så kan de strække rigtig langt. Og Wild Orange er det modsatte til alt det. Så det er modpolen til alt det her med, at vi skal svinge og spare og sørge for, at der er til en rainy day, som man vil sige i USA. Fordi så begynder det jo at komme flere dage af dem. Så Wild Orange støtter os i, at der er nok, og det er en god fortælling, og det er vigtigt. Mine tre børn er vokset op med, at der er nok, så når de hører alt andet, så er de sådan, jamen er det fordi, de ikke stoler på, at der er penge nok? Så er jeg sådan, ja, det er ikke alle, der har den erfaring endnu. Nå, de har nok haft en anden mor, så der ikke har lært dem, at de bare skal stole på det, og det er jo egentlig rigtigt. Så hvis I har toner kørende af mangel eller knokleri, I kan jo prøve sådan at mærke ind i jeres system lige nu. Er der noget, jeg mangler? Penge, tid, energi, venner, kærlighed, hvad ved jeg, garn til mit strikketøj. Er der noget, jeg altid sådan går og mangler? Så det er egentlig ikke fordi det mangler, men fordi I har lagt et glasloft ind og en holdning om, at sådan er det at være jer. Højst sandsynligt, fordi I har fået det vist fra dem, der kom før jer. Appelsiner er i overflod på træet. De her appelsiner er det ikke fra Sicilien? Nej, jeg glemmer altid detaljen. Jeg tror, det er fra Sicilien, de henter appelsinerne. Jeg har set rigtig mange appelsintræer, både i Italien, men også i Californien og i Miami. Og det er altid sådan vildt overflodsagtigt. Og for en dansker, vi kender jo æbletræer, blommetræer og sådan noget appelsintræer. Det synes vi er sådan lidt flippet, fordi det er der ikke så mange af her i Danmark. Det er jo kun sådan lige i et drivhus eller et orangeri eller et eller andet, man kan snige det ind. Men det er sådan et træ, der er meget abundant. De har jo farven orange, og det ved nogle af jer måske, at harechakraet, som sidder her, det står for alt, hvad vi har med glæde og sjov og leg at gøre. Og når vi kigger på chakraerne på en planche, så er harechakraet orange, ligesom appelsinen er. Så det styrker glæde, leg, spontanitet, det indre barn og det positive. Og det er også et chakra, der inspirerer os til at give og modtage, uden at holde regnskab med, hvem der gør hvad. Det har I sikkert også kørende inde i jeres hoved, at hvad var det, de gav jer sidst? Fordi vi skal lige huske at ligge på det leje. Man må ikke give mere, man må ikke give mindre. Og hvad var reglerne for julen, hvis man holder med nogle nye? Og hvad gav de til konfirmation? Så man er sådan hele tiden i regnskab med, at tingene skal gå op. Wild Orange er sådan, prøv at høre, giv hvad du synes, og så giver de, hvad de synes, og så er der styr på det på den lange bane. Så det er lidt sådan en vibe af, at chill lidt mere, slap af, nyd, at der er rigeligt. Wild Orange lærer os også, at vi ikke skal hamstre. Det er klart, at hvis vi er bange for, at der ikke er nok, så begynder vi at hamstre. Og fordi jeg ligesom på en eller anden måde fangede nogle toner af efterkrigstid, da jeg var barn, så da jeg blev voksen og fik mit eget hus og familie, så var jeg sådan en, der altid havde et forårskammer. Og med nogle af mine veninder, de spurgte sådan, hvad er det, du skal med det der, Christine? Jeg sagde, jeg ved det sgu ikke rigtigt, men det har alle ikke det. Altså, så der stod simpelthen legnet op, og når Netto havde et godt scoop, så havde jeg lært, så køber man det og sætter hjem. Og en overgang, så var jeg sådan, shit mand, jeg har jo faktisk mad til 3 måneder eller 4 måneder eller et eller andet. Altså, og så prøvede jeg sådan, lad os lige få spist det i bund, og så spiste vi faktisk af det i 3-4 måneder. Så det er sådan igen at lære og hamstre. Så nu har jeg sluppet de toner, og nu køber jeg sådan, hvad jeg har brug for, når jeg har brug for det, og lad resten ligge, også selvom det er et såkaldt godt tilbud. Fordi hvis det er noget, jeg ikke har brug for, så er det jo ikke et godt tilbud for mig. Kan I se det? Mm. Så det, der er meget spændende ved Wild Orange, det er, at den giver os det, jeg kalder ressourcetanker.
Så det er en plante, der inspirerer, eller en frugt, der inspirerer os til løsninger og idéer, som vi nemt kan handle på. Og det er derfor, jeg elsker at køre den hver nat, fordi så ligger jeg og summer og mærker, og næste dag så rejser jeg mig op og går ud og handler, og så er det egentlig det. Så på den måde, når vi handler på vores idéer, så har vi også altid penge nok. Så det kan I også tænke over, at hvis I er udfordret på økonomien, så er det faktisk fordi, der er et eller andet, I blokerer for. Der er en instruks, I ikke handler på. Der er noget, I bliver guidet til, som I vælger ikke at gøre af alle mulige årsager. Ofte har jeg lært, så er den årsag i bunden frygt. Frygten for, hvad andre vil tænke. Frygten for, om jeg kan finde ud af det, eller om jeg er det værd, eller om man må det, når man bare er sådan en som mig. Så virker det for jer lige så hurtigt, det må vi jo se, og det må I jo selv erfare. Nu er den i hvert fald inde i jeres celler, i jeres hormonsystem, og oppe i det limbiske system i hjernen, så noget er der sket. Jeg plejer at sige, at en olie den åbner 1000 døre, og så er det os, der skal vælge at lukke dem med det samme. Så det kan vi sagtens. Når man så tager en ny olie, så åbner jeg op igen, og så skal I. Så I skal sidde og lukke meget ned i dag, hvis I skal sørge for, at der ikke sker noget. Og Sanne, du har jo lavendel og wild orange og motivate i diffuseren, og ude på toilettet derude er der eukalyptus og lemon, fordi du synes, der duftede lidt, hvad kalder man det? I København siger man jysk, det siger man ikke her. Jeg kan i hvert fald sige, at det ene med i doTERRA sortiment, den lugt, der sådan måske virker lidt, den ja. Ja, og der er citron vanvittigt godt til at tage alle former for lugtgener, som man siger. Ja. Så sæt jer tilbage, nyd det, og jeg kommer til at spamme jer med en masse ord og tanker, og olierne sender vi rundt. Jeg skal gennemgå sådan de top 10 mest anvendte olier, og da jeg lærte at gøre det her, så fik jeg at vide, at du skal holde dig til 3 olier. Og jeg sad sådan og skrev ned og lød som om, at jeg lyttede, så tænkte jeg, at det kommer aldrig til at ske. Og det gør det ikke. Så der kommer nok 20-30 olier rundt i dag. Og så hvis I synes, nu har I fået nok, så sender I den jo bare videre. Og hvis I synes, jeg kan godt klare lidt mere, så dufter I og gør, hvad I skal med det. Alle doTERRAs produkter, som vi har her og også nede i slyngelstuen dernede, de er baseret på essentielle olier. Og der er både olier, og der er kosttilskud, og en hel rengøringsserie, og alt til badeværelset, altså shampoo, tandpasta, og også alt til ansigtet og hudpleje, og dit og dat. Og hver eneste produkt har altså en eller flere essentielle olier i sig. Der er over 100 af dem hos doTERRA, og der kommer hele tiden nye, og det er hele tiden sådan et miljø, hvor der bliver efterspurgt noget nyt, hver gang vi får lyst til at undersøge noget nyt. Nogle af dem er bare en helt ren olie, ligesom Wild Orange er, og andre er en blanding, hvor man siger, lige præcis de her 5 olier vil være rigtig gode til søvn, og så lægger man dem i en olieblanding, og så på den måde går de ind og fungerer som sådan en lille team, kunne man godt kalde det. Det tager lidt tid at lære dem at kende, og også få erfaring med dem, og hvad værre er, har jeg næsten lyst til at sige, alt det, de bringer frem i os. Fordi olierne er simpelthen så rene, og det er sådan ren kærlighed og meget højfrekvent energi, så når man sætter det ind i sit system, så alt det, der er tungt og ukærligt og problematiseret og dit og dat, det begynder sådan at boble op til overfladen for at komme ud. Og det kan jo så være, at man skal igennem en runde, hvor man skal kigge på, at måske skal jeg have et nyt arbejde, eller måske så skal jeg handle på min drøm om, at vi skal have nyt køkken, eller måske skal vi flytte, eller måske skal jeg holde op med at spise så meget sukker, eller der kan være en masse ting, vi gør, som ikke er sådan helt nærende for os. Og dem kommer vi i kontakt med. Så hvis man ikke er klar til at handle på nye måder, så kan det være stressende at være i kontakt med olierne, fordi de bringer fokus på alt det, der ikke rigtig fungerer, med det formål at få det op og ud. Så det, jeg har erfaret, det er, at pludselig begynder jeg at have lyst til noget andet. Jeg siger nej til noget, jeg før sagde ja til, og snakke, der måske var lidt mærkelige eller tunge, de ryger ud af munden på mig, og så tænker jeg, nej, hvorfor sagde jeg også det? Og så bliver det modtaget helt nemt, og så er jeg sådan, nå, for fanden, jamen, så skulle jeg jo have sagt det for længst. Og så det er sådan, det er lidt en proces, der er lidt forvirrende for især hjernen og sindet, fordi at man begynder at ændre sig. Og det er jo om sig skribende, fordi alle andre så også
mærker den ændring og dit og dat. Ikke? Og bare det, at I smører en olie på, og I så krammer nogen, det gør jo, at alle olierne er oppe i deres limbiske system, og så er festen ligesom i gang. Ikke? Så det er om sig skribende på alle mulige måder. Der er tre måder, vi kan anvende olierne på sådan helt generelt. Den ene har I prøvet, det her med at drikke dem. Så enten ved at blande dem i vand, eller ved simpelthen at komme dem direkte på tungen eller op i ganen. Er der også mange, der gør et par dråber i hånden, tommelfingeren i og op i ganen. Man kan ikke gøre noget forkert. Man kan også blande dråberne i te. Det må bare ikke være for varm, så ryger den terapeutiske effekt. Og i virkeligheden kan man også, Wild Orange er genial i den drink, der hedder Aperol Spritz, og man kan komme lemon i gin og tonic, og på den måde behøver det ikke at være sådan et helseorienteret univers. Vi kan også i det ydre smøre olierne på, og det har I ikke prøvet nu, men det kan I jo gøre, når jeg sender en olie rundt, kan I lige prøve at snide den på, hvis I finder en, I synes, der er rigtig god at lige afprøve. Og så kan vi indånde olierne, og det er I allerede også i gang med, fordi jeg havde dem på, da jeg sagde goddag til jer, og derfor så er det allerede overleveret, og vi har dem i diffuserne, og jo flere vi åbner, jo flere ting vil der ske for jer, når dagen skrider frem. I sådan en almindelig flaske her, der er 15 ml, og så er der 250 dråber i. Og det er jo faktisk ret meget, fordi mange af flaskerne bruger man slet ikke hver dag, og ofte bruger man en eller to dråber. Så de kan jo holde utrolig længe, de her. Så er der sådan en som Wild Orange, som man måske er lidt ekstra rundhåndet med, og så holder den selvfølgelig kortere tid, men det er også en af de billigere olier. Så på den måde er de, hvad kalder man det, drøje i brug, siger man vel. De holder længe. Olierne har rødder helt tilbage i historien. Jeg troede i starten, det var sådan noget, der startede med Jesus, men nu har jeg lært, at det var faktisk kun 2.000 plus år siden, så det er egentlig 6.000 år, vi skal tilbage og endnu længere. Og det er der, hvor jeg ikke rigtig hører efter længere, så ved jeg bare, at det er langt tilbage. Og jeg kan ikke komme med en PDF-henvisning om, var det år, fordi jeg aner det faktisk ikke, men 6.000 plus har jeg lyst til at sige til jer. Allerede dengang var det kendt, at vi kunne hente støtte og healing fra naturen. Og dengang var man meget mere i kontakt med naturen. Når det blev mørkt, så blev det mørkt, og så gik man i seng. Når det var lyst, så stod man op. Der har vi jo som kultur fjernet os, og vi kan jo lave om på stort set det hele nat og dag, og dit og dat. Og vi er fyldt alle sammen med 5G og 4G og 3G og alt muligt, så vi fjerner os mere og mere fra naturen. Men alligevel er der en bølge tilbage til at begynde at interessere sig for økologi og bæredygtighed, og hvad kommer vi egentlig fra? Og der er mange tråde lige nu i, at det egentlig er noget, vi er begyndt at interessere os lidt for alle sammen. Så når man taler om essentielle olier, så er det egentlig bare en essens af en plante. Så det vil være den korte version. Så det kan være urter, hvis vi for eksempel har pebermynte. Det kan være kerner. Der er nogle olier, der er for eksempel granatæblekerner i, eller sellerikerner. Så på den måde bruger man de eteriske olier fra kernerne. Det kan være frugter, så ligesom Wild Orange, og vi har lemon, vi har grapefrugt, vi har alle de der lækre citrusfrugter. Så kan det også være træer. Det kan være saften fra træet, det kan være harpiksen fra træet, det kan være barken fra træet. For eksempel kanel er jo bark, det har I sikkert set på krydderimarker. Og så kan det faktisk også være blomster. Så alle de her geranium og rose og magnolia og dit og dut og dat, så er det sådan over i det, vi vil forstå som parfumeafdelingen. Ikke? Og så er det forskellen, det er, at det ikke er syntetisk parfume, der går ind og virkelig giver vores hormonsystem sådan ordentlig larmer. Det er faktisk naturlige parfumer og essenser. Olierne vibrerer for en meget høj frekvens. Og nu har jeg jo haft en uddannelse i 7 år, som jeg endte med at sløjfe til sidst, fordi jeg havde lyst til at lave noget andet. Men i alle de 7 år og årene inden som spirituel mentor, der beskæftigede jeg mig stort set kun med vibration og energi og frekvens. Fordi min selvudvikling startede i gestaltterapien og i psykoterapien, og så lige pludselig begyndte jeg at forstå, det er jo altid energien bag. Så hvis det altid er energien bag, så er det der, vi starter. Så lad os starte med energien og kigge på den og ændre den,
Og så nåede jeg sådan virkelig vidt og bredt og hurtigt med min egen selvudvikling. Så olierne er sådan et kærlighedssprog, jeg virkelig kan forstå. Jeg har altid elsket frekvens, og jeg synes, det er den vildeste genvej, at der nu er noget, der kan direkte hæve vores frekvens. Fordi jeg jo i mange år var den, der hævede vibrationen nærmest for alt og alle. Så den der overansvarlige type antennebarnet, der altid mærkede, hvordan har alle det den gode vært inde, den rolle overførte jeg også på min uddannelse, så det blev mit ansvar at løfte alt og alle. Og nu kan jeg bare sige til dem, prøv at tage en olie. Og så er jeg på moltkronen imens. Og det er personligt for mig, jeg er jo kommet i 40'erne. Der er det sådan lige det, jeg selv havde fantaseret om. Så menneskets celler er meget lige planternes celler. Det er egentlig lidt flippet. Vi er to skridt fra at være en plante i virkeligheden. Der er ikke så stor biologisk forskel. Nu ved jeg godt, at nogen af jer vil sige biologer, så ville I godt have haft en pdf med forskellen. Men der er rigtig mange ligheder faktisk. Så vi kan bruge de her olier til at skabe balance og til at hæve vores egen frekvens og egentlig låne planternes immunforsvar og låne træernes visdom. Især træerne er jo vanvittigt skarpe. Har I hørt, der er nogen spirituelle, der går rundt og krammer træer og sådan noget. Jeg har ikke været sådan en type, der havde brug for det, eller har jeg prøvet det på et kursus, så tænkte jeg, at det bliver meget lang eftermiddag, vi skal stå her. Men jeg kan se sådan pointen med det. Og det, der sker, hvis vi skal give et lille kursus i biologi, det er, at jeres celler kommer i det, man kalder homeostase. Og det betyder egentlig bare indre balance. Når cellerne er i indre balance, så fungerer stort set alt i jeres liv, fordi indre balance giver ydre balance. Kan I se det? Så på den måde er det smart at interessere sig for homeostase, selvom det er et ord, der kan være svært at stave til. Så det ydre spejler det indre og omvendt, og det er det, olierne kan gå ind virkelig og støtte. Der er ingen parfume i doTERRAs olier. De er ikke fortyndet, og derfor er der heller ikke kemi i. Og måden, man destillerer dem på, det er sådan en kæmpe videnskab, som jeg slet ikke kan finde ud af at forklare for jer. Det, jeg ved, det er, at i nogle destillationsprocesser kan planterne og deres essens gå så meget i stykker, at de faktisk bliver ukendelige for kroppen. Så lidt alla, når man maler korn til hvedemel, så er der nogle menneskers krop, der kan ikke så godt genkende det længere, fordi det ikke er den hele madvarer. Og det samme kan egentlig ske for planterne og for alle urterne, at i destillationsprocessen kan der også gå noget galt. Mange de fortynder sig lige til sidst med lidt kemi eller lidt lavendelparfume eller dit og dat, fordi så får man jo mere og flere olier, og så kan man gøre det billigere. Og det er sådan noget, der doTERRA virkelig har valgt at sige, at vi går en helt anden vej. Så når vi serverer en wild orange, så er der kun appelsin i, og der er ikke alt muligt andet udenomkring. Det gør, at man kan bruge olierne terapeutisk, og man kan begynde at bruge dem til at forløse følelser og tanker og skabe nye resultater. Det er det, vi skal snakke om i dag. Det er det, der gør det vanvittigt spændende i virkeligheden, at det ikke bare er, nu dufter jeg af jasmin, men nu ved jeg, hvad jasmin står for, og jeg ved, hvordan jeg kan bruge den i mit liv. Så det her kan blive en livsstil for jer, hvor I, ligesom nu, der står I måske op og tænker, jeg kunne godt trænge til en kop kaffe nu. Det er noget af det første, jeg tænker på om morgenen i hvert fald. Så drikker jeg en kop kaffe, og så begynder der sådan, når jeg har siddet lidt en times tid, så kommer der sådan en idé om, nu er jeg ved at være sulten. Måske en omelet vil være det, der skal til nu. Og så kan det være, at jeg tænker, jeg må også til at komme i bad, fordi jeg har en workshop senere, så vi kan lige så godt komme i gang. Og så på den måde bliver man guidet igennem hele dagen til at gøre en masse. Olierne fungerer på helt samme måde, så når jeg står op om morgenen, så er det ofte, jeg starter med en frankincense, fordi jeg ved, den vækker mig, og senere på dagen kan det være, nu tager jeg lidt pebermynte, og så kan det være, at Mads siger noget, der er vildt irriterende, så jeg bliver helt oprørt og vred, og så kører jeg løs med forgift på armene, fordi jeg ved, den virker til vrede. Så kan det være, at jeg har 10 mails, jeg synes, der er halvirriterende. Så kommer jeg lidt motivate på, inden jeg åbner computeren. Selvfølgelig gør jeg det, fordi så ved jeg, at så svarer jeg nærmest af mig selv på de der mails, og så er de ligesom videre. Og på den måde bliver det sådan en ny måde at tænke i, som egentlig bare kan lægge sig fuldstændig op af det liv, I ellers har gang i. Så skal jeg lige se her. Så olierne connecter krop, sind og ånd, der findes en olie til enhver følelse og enhver fysisk ubalance. I USA siger de, there's an oil for that, og det er virkelig rigtigt. Og
Vi kan senere lave en test, hvor I kan afprøve mig noget, I er udfordret af, så kan jeg forklare jer, hvilken olie, der vil være ideelt til det, for der er virkelig en olie til det hele. Jeg begyndte sådan at tænke, hver gang folk giver udtryk for en udfordring, så tænker jeg, at hun skal jo have den, og hun skal jo gøre det. Og, altså, så det er sådan olie, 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 så det, man kan godt blive sådan lidt olieorienteret af det her univers. Kroppen ved, hvordan den skal håndtere olierne, fordi den kender dem. Så igen, det er ikke ligesom kemisk medicin, der går ned og dulmer og lukker. Kroppen ved, nå for satan, der er en af vennerne, og så bruger den egentlig, og så er det udskilt efter et par timer. Men døren kan forblive åbnet, så selvom olien er ude, så kan effekten, den kan vi bibeholde som værende åben. Lidt ligesom nogle mennesker, I har mødt i jeres liv. I mødte dem kun lige 5 minutter, men de havde en stor indflydelse på jer. Og I bevarede egentlig den åbning resten af jeres liv. Kan I se det? Og der er andre, dem har I måske hængt ud med i mange år, og de har ikke endnu haft en indflydelse på jer, og det er også helt som det skal være. Så oliernes duftmolekyler er unikke, ligesom vores fingeraftryk er det, og ligesom snefnug også er det. Det ved jeg ikke, om I har læst Smillas fornemmelse for sne, men der lærte vi jo i hvert fald også i filmen, at snefnug er alle sammen forskellige, og vi kan tage billeder af dem, og det er der, naturen bliver sådan fuldstændig fænomenal. Personligt kunne jeg rigtig godt tænke mig at se alle olierne på tryk. Hvordan ser den her egentlig ud, hvis vi fryser den ned og tager et billede af den? Så det er sådan noget, det jeg skal have lukket ind med tiden. Jeg ved ikke, om han lever stadigvæk, ham Masumoto der med forsøg og vand og... Nu kigger jeg bare på dig. Jeg skal kigge på nogle af de kloge. Jeg hopper på din vogn. Ja, men det er i hvert fald en lille ting, jeg gerne vil have realiseret. Så olierne og deres frekvens er spændende. Det man kan sige om en krop, når den er i balance, den er sådan 62-68 megahertz, har kvanteforskerne målt. Og det er jo igen, hvordan kan de måle det, og hvordan gør vi det? Det skal I hjem og google. Og så får I alle de der sidenoter omkring det. Det vi ved, det er, at når kroppen kommer i ubalance, så begynder den at dale i frekvens og megahertz. Så en hovedpine for eksempel, der går man fra de der 62 til 68 og ned på 58. Så det vil sige, at hovedpinen er faktisk for mange af os et signal om, at frekvensen er dalet. Enten skal du gå ud og drikke et glas vand, eller du skal gå en tur, eller du skal... Brug en olie, vil jeg også sige, der er masser til hovedpine, eller du skal lige tage en pause fra arbejdet, eller tage den der snak med dem og dem, eller hvad ved jeg. Det er sådan en lille lampe, der blinker om, at nu skal du faktisk justere, fordi nu er du begyndt at gøre lidt sådan skade på dig selv, kunne man godt sige. I mange år, da jeg havde hovedpine, der tog jeg jo bare 2 Penix, når jeg kunne mærke det. Og når de så var viftet af, så tog jeg bare flere. Og så, jeg kan huske, at jeg sagde til min far, det er jo smart, det der med piller, man kan jo bare fyre på, så kan man jo arbejde. Ja, sådan, det er pissegodt. Og det var sådan det, jeg blev vist hjemmefra, især min far. Nogle gange startede han bare med 2 piller, fordi han vidste, det er et spørgsmål om tid, inden jeg får hovedpine, så jeg skal bare tage dem til kaften. Så slipper vi for at nå til hovedpine. Og så om aftenen, så kørte han vin, og så gik han i seng, og så startede det forfra næste dag. Så det var sådan det, jeg blev vist, at det er egentlig sådan, man gør. Så da jeg selv blev mor, og mine børn begyndte at fejle alt muligt, så var det jo en paludil op i numsen, og hormoncreme, og hvad kan vi ligesom smøre og gøre for at lukke denne her krop, som tærer sig og bliver syg, og vi kan jo ikke have for mange barnets første sygedage og alt det her. Indtil jeg ligesom læste Louise Hay og begyndte at forstå, shit, kroppen har et sprog, og vi kan undgå alt det her, hvis vi mærker os selv, og så startede hele sådan min rejse. Influenza, det er sådan skridtet værre end hovedpine, så det starter ved 57 MHz. Candida er målt til 52. Og på den måde, så... nu skal jeg lige se her. Cancer er blevet målt til 42. Jeg skal lige sørge for, at jeg ikke laver helt rodet med papir her. Cancer er blevet målt til 42. Det er jo et emne, der er direkte ulovligt at tale om i Danmark. At have meninger om, at cancer ikke bare er noget, der kommer udefra og... Noget, der kan ske og ramme, siger vi i Danmark. Og rigtig mange holistisk orienterede mennesker, de er enige om, at der er ikke så stor forskel på hovedpine og cancer. Det er egentlig bare en proces, der har foregået i længere tid, og hertzene er blevet lavere. Døden begynder at indtræffe ved 20 megahertz, og så er det klart, når vi dør, så er der 0, så laver maskinen den der lige linje. Så... Jeg synes, det er spændende, og det, der især er spændende, det er, at olierne har nogle meget høje frekvenser, og de kan jo gå ind og være modpol til alt det, vi har gang i.
Og så i starten hjælper de med at hæve vores frekvens. På sigt begynder de at inspirere os til at handle på nye måder. Så begynder vores resultater at blive anderledes, og når de gør det, så ændrer vores mindset sig faktisk fra at gå til at tro på, jeg kan ikke en skid, og jeg er uduelig, og jeg har ingen penge, og bla bla bla, jeg er ikke værd at elske, jeg føler mig ikke hørt og set, alt hvad vi kan stå på, skyld og skam. Og på sigt så bliver det ændret til, at jeg er sgu da egentlig cool nok, og så skidt er der ikke kørende, og måske jeg bare skulle hygge mig, og måske livet ikke er i den der lange lidelse, jeg måske troede det var. Så hjernen begynder også at følge med. Så nu sender jeg rose rundt til jer. Det er den højst vibrerende olie. Jeg har den derhjemme i en ren olie, i en 5 ml. I sådan en 5 ml, så skal man bruge 10.000 roser. Så det er sådan noget af en buket, man får givet sig selv, når man, når man investerer i den. Den her, det er en roller, sådan en touch, kalder det i doTERRA. Så der er kokosolie i, og så er der så rose, roseessens, rosenolie. Og nogle af jer kender sikkert bak, at baks blomstermedicin, at det ikke... Det er jo essenser og potenser, som mere er ikke bedre. Det er også noget, jeg skal huske på. Jeg er typen, der er sådan, selvfølgelig er mere bedre. Det er det alle dage været. Så det øver jeg mig stadig i, at vi kan faktisk fortynde med kokosolie og få helt samme effekt. Og så rækker de her olier jo længere tid, kan man sige. Ikke? Så det er sådan en god en. Rose, den er på 320 MHz. Så det kan I godt høre, det er højt. Så den hedder, det er dronningen af alle olier. Og I dufter bare og mærker efter. Jeg blev lidt skuffet, da jeg duftede til den første gang, fordi den mindede mig om, da jeg forsøgte i min barndom at lave rosenparfume selv. Jeg plukkede nogle rosenblade, lagde det i vand, og så tænkte jeg, det bliver skide godt. Vi sælger det i morgen. Og så da jeg kom dagen efter, så tænkte jeg, det er lidt en lorte business, fordi det kommer vi ikke til at sælge det her. Nu, hvor jeg sådan har duftet til den, og jeg kommer den på mit hjerte, og på den måde, så er jeg blevet bedre og bedre til at forstå den, og nu synes jeg faktisk, den dufter bedre og bedre. Det er det, der er lidt flippet. At jeg plejer at sige, at hvis vi synes, noget ikke dufter godt, at det direkte lugter eller stinker, så har vi modstand på det, olien vil os. Men når vi begynder at slippe modstanden, så har vi ikke sådan alle mulige handlinger om, om det dufter godt eller skidt, og så er det mere et spørgsmål om, er det det, vi har brug for i det givende øjeblik. Så i virkeligheden kunne man jo købe en rose, touch, komme på hjertet hver dag og se, hvad sker der ved det, når jeg gør det i 100 dage. Det er alligevel 320 MHz, som er meget i forhold til alt, hvad I sådan har kørende ellers. Frankincense, en af mine absolut yndlingsolier, den minder mig lidt om gin. Jeg er sådan en type, jeg kan godt lide lige en lille en, og rent også gerne. Den er lavet på Harpix, 147 MHz. Det er kongen af alle olier, så det er kongen og dronningen, vi har i lokalet. Frankincense kommer fra Harpix og er især kendt i Mellemøsten. Jeg ved ikke, om I har set dem med de der Aladdin-lignende lamper, så går det, der er lidt røgelse. I Bibelen er der referencer til, at Jesus fik guldrøgelse og myreskær. Og røgelsen, det er frankincense, myrre er myrreolien, og guld, det var fordi man allerede dengang vidste, at vi er nødt til at have cash, hvis vi skal kunne overleve her i verden. Så det var sådan hans dåbsgave. Frankincense kan man tage en dråbe af i hånden, og så op i ganen hver dag en dråbe, og så se, hvor tager det mig egentlig hen? Hvad gør det egentlig med mit liv? Og det vil helt klart blive sådan mere højfrekvent, og der vil komme nogle nye sådan idéer til jer og inspirationer, og den er også kendt for at kunne gå helt ind i hjernens celler, som er ret kompliceret faktisk. Og derfor kan man gå ind og virkelig arbejde med de sygdomme, som faktisk er svære for forskerne at knække en kode for lige nu. Lavendel, også en af mine absolut yndlings. Den tror jeg, I kender, er det ikke rigtigt? Eller I kender jo selvfølgelig ikke olien. Så den her er fra Bulgarien. Man skulle tro, den kom fra Provence, men lige nu er det Bulgarien. Et sted, der hedder Esatera. Og den er på 118 MHz. Vanvittigt god til spændinger. Hvis I har nogle hovedpinespændinger nu, eller nakkespændinger, så tager I bare en lille dråbe i hånden og indånder. Og på den måde ser, om I allerede nu kan lukke en effekt ind af olierne. Jeg bruger lavendel hver dag, når jeg har arbejdet og er sådan træt og har været for meget i mit hoved, som man jo er, når man svarer på e-mails og sidder og mingelerer.
Og så afspænder den mig fuldstændig og minder mig om, at jeg egentlig bare skal gå en tur og chille lidt stille og lade være med at arbejde mere nu. Og det kan være rart, at olierne kan sige det til os, når vi ikke selv kan forstå det. Grøntsager, hvor meget tror I, de er på, når vi snakker megahertz? Tør I komme med et bud? Bare se det tal, I har i hovedet, så skal I ikke være pinlige over at... Ups, ja. 73. 73, ja. Og hvad er andre bud? 100. 85. 85. Mm. 15 megahertz. Mm. Og egentlig, hvis I tænker over det, det betyder jo, at grøntsager ikke er dårlige for os. Tværtimod, de hæver megahertz. Man skal bare spise en del af dem for at blive nå langt. Og egentlig, hvis I har afprøvet at være rigtig syge, så kommer man med de der husmorråd om, så skal du spise suppe, eller så skal du drikke dit og dit og dat. Det er ikke altid, det virker vildt hurtigt. Det virker lidt, men ikke sådan, du ved, nu er jeg rask-agtig. Så olierne går altså ind og trumfer i hurtighed på den måde, og på den måde kan man kigge på de der regnskaber. Kaffe, en kop kaffe, minus 15 megahertz. Så kan I så gange med det antal kopper kaffe, I drikker. Jeg elsker kaffe. Jeg drikker 2 kopper om dagen, og jeg kunne aldrig drømme om at lade være. Og i morges på Molskroen var kaffen rigtig god, så der drak jeg 3 kopper. Så det er jo en regning til mig på 45 megahertz. Siger du noget? Jeg kan ikke lige huske, om du sagde, at jeg kan se, at I er super gode til at prøve. Det må de gerne, det må de gerne. Ja, men ja. Det går lidt stærkt. Altså, de Nå. Er virkelig kraftfulde. Ja. Så I skal bare lige tænke over, det er rigtigt. At en ja. Prøve er virkelig nok, og der kommer mange olie rundt. Ja, det er rigtigt. I får en hus. Det er rigtigt, det er rigtigt, ja. Så kaffe, 15 megahertz per kop. Er der nogen af jer, der drikker kaffe herinde? Ja, ja, præcis. Ja. Jeg synes, vi fortsætter med det. Min logik er, så skal der bare lidt ekstra af noget andet til. Ikke? Det er sådan, jeg fungerer. Sukker, det er det samme. Det er også deroppe af. Og der snakker vi sådan, hver gang man kommer i en sukkerbrænder, afhængig af også, hvor meget man gør, så går det hurtigt nedad. Negative tanker. Per tanke, 15 megahertz. Og så tror jeg, det er ikke så dyrt. Er I klar over, hvor mange negative tanker, man kan køre i loop med? Og bare sådan generelt være irriteret over alt muligt, det er vanvittigt dyrt. Altså, så det er vigtigt at stoppe sig selv i det. Tag en olie, ti stille og lige komme på et andet spor i hvert fald. Så de er, der har mange negative tanker. Ja, ti stille. Det er en af mine allerbedste. Ja, en af mine absolut bedste råd, det er ti stille, og jeg mener det virkelig. Også inde i hovedet, ti stille. Ikke? Ja. Så citrusfrugterne er alle sammen vanvittigt gode til negative tanker. Kom det i diffuseren, drik det, og lige pludselig så er I sådan, nå, så slemt er det jo ikke, og skal vi ikke det og det. Så man bliver altså guidet i en anden retning, hvis man har tendens til at være sådan lidt den sure type, så at sige. Alkohol, det er det samme. Igen, jeg elsker hvidvin, jeg kunne da ikke drømme om at stoppe med at drikke det. Jeg drikker ikke hver dag, og når jeg drikker det, som regel kun 2 glas. Så i går på Molskroen, da de sagde, at vi har vinmenu, det er altid et sikkert nej for mig. Hvem kan sidde og drikke 7 glas? Altså, jeg skal bæres ud, hvis jeg skulle drikke 7 glas. Jeg kan jo se, at det er noget, folk styrer fuldstændig, uden at vakle. Og der er jeg bare ikke nået til endnu. Så mit maks er 2 glas. Men jeg ved, at når jeg har drukket det, så skal jeg heller ikke drikke mere. Fordi så begynder jeg at få en brænder dagen efter, og lidt tømmermænd, og dit og dit og dat. Nogle gange kan jeg drikke en flaske vin med en veninde, danse og snakke, og så er det også sjovt. Eller Mads, han kan sige, skal vi ikke lige, og så jo, så er det også sjovt. Og så skal man jo kigge på det regnskab i det. Var det en hyggelig aften? Fik man grint rigtig meget? Det er jo så plus, kan I se det? Så I laver jo sådan en lille cost-benefit-balance, vil revisoren kalde det, med ind og ud. Parfume er for mig noget, jeg har droppet siden 1. maj. For mig er det ikke, altså kaffe og hvidvin, jo, det giver mening. Parfume giver ikke rigtig mening for mig længere. Det bliver for dyrt at gå hele tiden og sænke min frekvens. Og der er så mange andre fine parfumer, så for mig er det noget af det, der er røget ud. Kemi er jeg også begyndt at tænke over i vaskepulver og rengøring. Jeg har jo sprayet med Silic Bang, og jeg ved ikke hvad, jeg kunne da godt mærke, når jeg sprayede det, jeg fik lidt en halvbrænder af det, og så tænkte jeg, der er også noget kras halløje, men altså tingene gik jo væk, når jeg sprayede løs. Det er begyndt at erstatte med andre ting. Så I må ligesom finde ud af, altså, hvor sætter I til, og hvor forbruger I? Kan I se der, hvor fylder I op? Det er sådan det, I alle sammen må gøre op med.
alt det her er jo et godt eksempel på, at vi har mennesker, som spiser vanvittigt sundt og velbalanceret. De motionerer, de har det, man vil kalde et godt liv, og alligevel ender de med en meget alvorlig sygdom. Det er sådan et eksempel på det, at deres hjerte simpelthen har været for lave over for lang tid af alle mulige årsager. Om de har en indre sorg eller en vrede, eller hvad de har, det skal vi jo snakke med hver især om for at finde ud af. Men det er sådan et godt eksempel på, at det er åbenbart ikke nok, fordi ellers ville alle, der spiser sundt og motioneret, jo være fuldstændig raske. Og vi kender også det modsatte. Folk, der har røget og drukket og talt som en havnearbejder og alligevel lever op til 100 plus i bedste velgående. Og lægerne, har jeg hørt, de konkluderer, at det er generne. Og det er det også, men det er i hvert fald også hertz. Og vi ved fra rigtig mange kvanteforskere, at vi kan faktisk ændre på generne. Det er også smart, at man kan det, så det er, ja, lige præcis. Så det, der er meget, vi ikke skal bare slå hen med, at det er generne. For mig er de her olier altså en smart måde at komme i flow på og hæve vibrationen i kroppen og frekvensen. Giver det mening for jer? Mm. Er det ny snak, eller er I med på det her indtil videre? I er med? Ja. Og der er nogen for, hvem det er sådan en helt ny snak, bare lige så kan jeg følge med. Ja, ja, godt. Okay, så der er sådan lidt. Det vi skal snakke om nu, det er, er det home essentials, du har deroppe bag planten, Sanne, egentlig? Jeg kan bare se sådan en lille pakke. Ja, men det var egentlig bare fordi, at der havde jeg tingene i. Ja, det er følelsessættet. Ja, perfekt. Home essentials og det, der hedder family essentials, det er sådan to begynder kids, mange starter med. De her er i 5 ml. Jeg kommer til at gennemgå alle 10 for jer i dag, og Home Essentials, der er de så i 15 ml, og så får man en diffuser med, som er nok den lille af, der står ude på badeværelset i virkeligheden. Ikke? Mm. Og det er sådan en måde, doTERRA har sagt, vi laver en startpakke, det er den bedste deal, så er folk i gang, og derfra kan de så bedre mærke, hvad skal jeg så købe efterfølgende. Og jeg er vestjyde, ja. Jeg tænkte, den diffuser, den sparer jeg lige i første omgang, det skulle jeg aldrig have gjort, fordi jeg... Heldig søster var på ferie, så jeg kunne låne hende, mens hun var væk. Og jeg tænkte, det er for meget klonehavneri, det her. Det er det sgu heller ikke. Den der lemon, det er for meget klonehavneri, de der grøntsager, så kom jeg til selv at gøre det. Og jeg irriterer mig over, de skide sjællænder, de har ret. Men du har ret. Det har vi alle. Ja, okay, vi tager på senere. Men ja. Det er rigtigt. Det eneste, jeg kan føre den igennem med, det er, at jeg er kæreste med en vestjyde fra Esbjerg, så jeg har sådan lidt credibility, når jeg er i Jylland, og I skal huske, at min mor er sønderjyde. Men lige præcis med hensyn til gode deals, der har jeg altså en næse for det, og jeg synes, det giver mening at starte, hvor den gode deal er. Jeg fortæller jer til sidst, hvordan I køber, det glemmer jeg altid at sige, men det skal I nok få at vide, så skal I ikke stresse over nu, det ved I, det finder I ud af senere. De fleste begynder med sådan et kit, og det her det er også det, man kalder hjemmeapoteket. Så de 10 olier erstatter faktisk rigtig mange af de udfordringer, man kan have i hjemmet, og mange af de udfordringer, man vil købe enten bare håndkøbsmedicin, eller også noget af det receptpligtige. Så det er sådan en god ting at have hjemme. Hjemme hos os, der mærker vi jo vores følelser, og vi udtrykker dem. Det er sådan et spor, jeg har været på som mor i min ældste, han bliver snart 18. Så vi har mange behov hjemme hos os, og de bliver udtrykt. Jeg sad og snakkede med begge piger, inden jeg ankom, fordi den ene er på ord, og den anden skal til Halloween, og der var mange behov, der blev udtrykt. Og når man gør det, og man ikke sluger sine følelser, så har man ikke så meget fysisk at deale med. Så alligevel vil jeg sige, at det er fedt for os, når der så kommer lus for eksempel på ord, at man kan komme lidt tea tree i en spray, og så sørge for, at de ikke lander, i hvert fald mine pigers hår, alt for tit, og man kan komme en oregano på en fodvorte, og alle de der små ting, der kan være i familien. Feber, influenza, forkølelse. Snorken har vi stor gavn af. Mads lige smører en olie hen over næseryggen. Og han er faktisk fuldstændig, har sin egne yndlingsolier, og er begyndt sådan at vide, hvad han skal gøre, når han skal forebygge forskellige ting. Så ja, han kan lige give fif senere til de her. Ja. Og i nogle år overvejede han faktisk at få den operation, man kan få ved næsen. Og jeg var den eneste, der sagde, at det er for voldsomt til snorken. Det må vi finde en anden løsning på. Det har vi altså fundet nu. Så lidt ære oven på næsen, eller timian under stortåren. Det er kuren mod snorken. Og det virker vitterligt. Altså, på den måde er det godt. Så jeg synes, det er rart at have adgang til alle de her ting. Og jeg har faktisk fundet tilbage til den der
medicinkvinde, urteheks, alt muligt. Jeg synes, det er sådan lidt hyggeligt, at man kan gøre noget andet. Så olierne transformerer de her fysiske udfordringer, fordi de går ind og faktisk transformerer følelserne, der ligger bag. Så egentlig bliver vi guidet til, uden vi ved det, at få sagt tingene og få udtrykt tingene, og så lægger de sig ikke så meget i kroppen. Så første skridt er under en forkølelse, at olierne går ind og hjælper kroppen med at helbrede og transformere og komme tilbage i vatter. Næste skridt er så, at det man gjorde, der resulterede i, at man blev forkølet, det gør man ikke fremadrettet. Så vejen for de fleste er, at i starten bruger de vildt mange olier på det fysiske, og så ret hurtigt bliver det mere det følelsesmæssige, og det sådan spirituelle eller åndelige eller bevidsthedsarbejdet, vi begynder at kaste os over. Så derfor så er der tale om transformation af reelle årsager, når vi bruger olierne, og ikke bare symptombehandling, som det jo er, når man giver kroppen en Pinex, eller smører Voltaren på, eller tager en eller anden form for binyrebark ting, så og i øvrigt kan kroppen faktisk ikke ret godt håndtere de ting, så organerne begynder at køre lidt langsommere, og så kommer der det, vi kalder sideeffekter, bivirkninger og alle de ting, som kroppen så også skal håndtere. Det ved I, hvis I har været på penicillin, så ved I, så skal man igennem en periode, hvor man bliver træt, og maven begynder at stå af, og så skal man begynde at oparbejde en ny tarm, ditten datten og alt det her halløj. Så jeg har lyst til at starte med en olie, der hedder Tea Tree. Den kender I nok godt. Og jeg sender den rundt i en roller, som er fortyndet med kokosolie. Jeg bruger den her hver eneste dag, og nu har jeg sådan noget tøj på, dametøj, der ikke er så godt at vise ting på. Jeg bruger den her, og gerne herop i sådan indersiden af, eller på den anden side af albumen, som man siger. Den har ændret mit liv. Det lyder lidt stort, men det har den. Så I smør, hvis I tør, eller så dufter I bare. Det er olien for energetiske grænser, og den handler egentlig om, at vi bliver i stand til, som jeg siger, at være i vores egen have. Så det vil sige, jeg er her med mit energifelt og alt, hvad jeg står for, men jeg kan være sammen med andre, uden at vi blander sammen. Så mit liv i de første mange, mange år handlede om, at jeg var blandet sammen med alle. Jeg kunne ikke mærke mig selv. Når nogen blev ked af det, kunne jeg mærke det, så jeg har sådan en rigtig empatisk type. Bare jeg så en Disney-tegnefilm hver jul, var jeg sådan, åh nej, nu er det der Disney-show, og så skal man sidde, først er der Lady og Vagabunden, så er der den der græshop, der ikke kan, og altså jeg var, alle de var sådan, nej, nu kommer der Disney-show, og jeg var sådan, det er jo skrækkeligt det her, og så skulle vi ud i kirken, og der står sådan en præst helt, og det er galt, og det, og jeg var sådan til min mor, hvorfor kan vi, altså skulle vi ikke fejre, at hvad er det, vi fejrer? Jeg var sådan helt, jeg forstår det ikke rigtigt. Og så hjem og få gaver, og kunne jeg mærke alle dem, der blev sure over, at de fik dårlige gaver, og dit og dit og dat. Så for mig har det taget mig mange år faktisk at lære, at jeg er her, og alle andre er der. Det er mange brikse, mange body associationer og bøger, og hvad jeg ikke har lavet af ting for at lande i det. Men det er faktisk først med den olie, at mine celler er helt med på, Gud ja, det er faktisk rigtigt. Du er her, og alle andre må gøre, hvad de vil. Så hver eneste gang, jeg er ude, så tager jeg den på, og så er det meget nemmere at være mig. Og jeg tager ikke alle tingene ind. Så de er, der har sådan den der svampementalitet kørende, eller alle de er, der er sygeplejersker, alle de er, der er i generelt servicefaget, skolelærer, alt muligt andet. Stewardesser, jeg ved ikke, hvor mange vi har. Det er alle sammen nogen, der skal have Maluka på fra morgen til aften i virkeligheden, fordi det er så nemt for os at prøve at tage overansvar fra andre. Den er ideel til medafhængighed og alle former for snyltende energier. Her taler vi både mennesker, men også parasitter og ringorm og alle mulige former for svamp, som vi også kan have i vores bolig. Man kan komme lidt tea tree i vandet og så gøre rent med det, og så på den måde sætte energetiske grænser også i boligen. Det, der sker, når vi ikke har naturlige grænser, det er, at vi bliver drænet af at være sammen med andre mennesker. Så det var simpelthen min livshistorie. Hver gang jeg blev inviteret til noget, så tænkte jeg, åh nej, nu skal jeg hjem, og så skal jeg sidde på sofaen eller i sengen i blødt tøj, og altså nærmest planlægge 5 sygedage, fordi jeg har skulle til det der arrangement. Så det var sådan noget, jeg ligesom tog hånd om, hvis jeg skal have fri, når jeg har været ude blandt mennesker. Og så begyndte jeg også at sortere i de arrangementer, jeg mødte op i.
nu kan jeg være ude, og så er jeg slet ikke drænet. I går på Molskron var der masser af drama. Nogen sendte kød tilbage og tjener. Og jeg, altså i gamle dage ville jeg have siddet og virkelig sådan fulgt med i det hele, så var jeg sådan, ja, det var også irriterende, og det var da flot. Og, altså jeg var sådan lidt ligeglad med, hvad der egentlig skete. Og på den måde kan man jo blæse meget energi over ved alle andre borgere, og så misse, at man egentlig selv er ude også. Ikke? Mm. Så Tea Tree styrker os i at slippe alle toner af martyr og redder energi. Og på samme måde er den også god til udslæt og bumser og mygstik og små sår. Som jeg sagde, svamp, mug og skimmel, og så fjerner den bare generelt al modstand og alt det, der dræner. Så hvis I har modstand på alt muligt, kan I også ligesom smøre den på, og så lære af den. Kan I lide den, eller synes I, den er skrækkelig? I kan lide den? Ja? Ja. I synes, den er skrækkelig? Godt, du er ærlig. Ja. Har du noget med grænser, eller hvad tænker du om det? Ja, har du noget med grænser? Er det sådan et issue, du kender, eller er du udfordret af grænser? Eller? Nej, ikke dagligt. Nej, men sådan en gang imellem? Det kan jeg jo ikke undgå, så der er nogle grænser en gang imellem. Nej. Du kan prøve at se, om den kan lære dig at vende skuden lidt. Jeg har jo du har det helt godt. Du ved, hvad den kan godt. Den næste, jeg sender rundt, det er citron. Nu skal jeg lige se her. Bella, hun, min datter på 9, vores yngste, hun kalder den lemon, og hun taler så meget amerikansk, fordi hun ser så meget YouTube, at hun glemmer, hvad der er dansk og hvad der er amerikansk. Så når jeg siger citron, så er hun sådan, hvad er det nu for en olie, det er, mor? Og så er jeg sådan, det er lemon. Nå, lemon, ja, det er min yndlings. Så den kender I, og den kan de fleste lide, tænker jeg. Den minder mig om Sønderjylland og citronfromage og alt det der er forbundet med det. Jeg synes, den er vanvittigt lækker i virkeligheden. Jeg elsker alle citrusfrugter. Det er en olie, der giver os fokus. Så det er en olie, der er rigtig god til de af jer, der har brug for at koncentrere jer og være meget sådan mentale. Jeg er sådan en person, der er meget stærk mentalt, meget stærk opad til. Så jeg har meget mere gavn af alle de groundende trænoter. Så jeg har altid brug for at lande og ground. Jeg skal ikke sådan hjælpes til at være fokuseret. Jeg er for fokuseret faktisk ofte. Mads, han er helt omvendt. Han skal hjælpes til at fokusere. Det kan vi godt sige uden at irritere ham. Til gengæld er han grounded. Han er så grounded, at der er ingen træer, der kan måle sig med ham. Det er sådan, han evner pausen. Han er stille. Han er, man kunne kalde ham en sindig jyde og alt muligt andet irriterende. Men han er aldrig sådan... har aldrig brug for at blive grounded. Så det er sådan, I skal kende jer selv og vide, hvor bliver I bedst støttet. For Mads er det genialt at få lidt citron hver dag i et glas vand, fordi han så kan samle sig egentlig om, hvad er det, jeg skal i dag, og hvordan fokuserer vi. Og jeg har mere brug for alle de trænoter, der kan ground mig og give mig rødder. Det der er med citron, det er, at vi bliver i stand til at tage et skridt ad gangen. Så det næste skridt, og det næste skridt, og det næste skridt. Det har altid været min styrke, at hver eneste dag tog jeg et par skridt i den rigtige retning. Det jeg kan se, det er, at mange mennesker handler sådan her. Et skridt, et skridt, et skridt, og de kommer ikke ud af sted. Jeg er sådan lidt, hvorfor handler du til siden? Og de er sådan, hvad snakker du om? Jamen, du handler ikke på det rigtige, og de handler, de er trætte, skal de sove, fordi de har handlet. Og der er ikke sket noget, der er ikke kommet et resultat, hvor jeg er sådan en type, vi skal fremad. Og et skridt ad gangen. Og det er citron også. Det er olien, der virkelig viser os, at vi skal handle på det rigtige, og det skal vi gøre et skridt ad gangen. Så den giver klarhed og transformerer forvirring og tunghed. Og så kan den faktisk også lindre udmattede hjerner. Så hvis man er sådan lidt træt af at have tænkt for meget, så kan den være rigtig god at tage. Enten et glas koldt vand eller et glas lidt varmere vand, hvor I blander kogt og koldt, så det bliver sådan lidt lunken, men aldrig sådan over... Hvor meget er det, Maj? Er det 67 grader, eller hvad siger man? Ja, jeg tror, man siger lidt fra 60 grader. Ja. Lige præcis citrusfrugterne og rose og jasmin er det faktisk... Var det ikke 130? Jo, okay. Det er 32. Ja, 30, ja, så man skal virkelig passe på med at gøre det for varmt. Mm. Så den støtter også indlæring og koncentration, og derfor findes den også i en af børneolierne, jeg skal vise jer senere, som de har sådan en thinker, de bruger til lektielavning, og det er det samme for voksne, at den styrker virkelig indlæring. Det, den også styrker, det er følelsen af at være dum. Så hvis I har noget kørende med, at jeg forstår mig ikke på økonomi, og nu har vi møde i banken, og jeg føler mig altid så dum, når jeg er nede i banken, så er det på med en masse lemon,
Og så den der følelse af, jamen, jeg spørger jo bare, så må de jo svare, hvis de synes, jeg er dum. Så bliver det sådan fuldstændig lindret. Den skaber glæde energi, det gør alle citrusplanterne og citrusolierne. Og så er den også ideel til detox. Det har mange af jer hørt, at i mange detox-kurser starter man med at skulle købe 117 appelsiner, der skal presses, eller citroner, der skal presses hver morgen, og man er nærmest træt, inden man er gået i gang. Der kan man nøjes med et par dråber citronolie, så man jo ligesom videre, uden at have skulle presse og gøre og alt muligt. God til fordøjelsen og god til øm hals. Det kender I også fra husmorrådet om kamillete med citron og lidt honning. Det er fuldstændig samme princip. Faktisk findes der også en manuka-honning. Det er en af mine yndlings, det er sådan en VIP-olie, jeg fik i Düsseldorf. Den smører jeg på min hals, når jeg har talt meget og længe, og mine børn siger, mor, du har den der arbejdsstemme. Altså, så det er, når du har været ude at arbejde, og man kan høre på dig, at du er sådan lidt rusten, så smører jeg lidt honning på. Og selvom man smører det uden på halsen, så virker det fuldstændig på lige vilkår som at indtage det. Det er lidt flippet, at olien går ind og virkelig taler til cellerne. Det citron også er god til, det er alle former for fedtede ting. Så de af jer, der har små børn eller børnebørn, I ved, de sætter klistermærker på ting, så piller de lidt i klistermærkerne, og så sidder der sådan en halv klistermærke på madkassen og sådan noget. Det har drevet mig til vanvid i alle mine 17,5 år som mor, fordi jeg er jomfru af stjernetegn, og jeg kan ikke have ting, der er krasset af og halve. Så citron på en vatrondel oven på klistermærket, lad det ligge lidt, så kan man fuldstændig fjerne det, som brugte man sprit eller silibang eller et eller andet. Det er ret flippet. Så rigtig god til rengøring, undtagen marmoroverflader, som jo ikke må få, der kan man virkelig lave lidt skade der. Det, som jeg også lærte Sanne, det var at komme lidt citron i en stor balje vand, og så lægge de økologiske, eller hvad de er, grøntsager ned i. Så begynder de faktisk at strutte igen. Og det er sådan meget sigende med olierne, at både mennesker og dyr og grøntsager begynder sådan at strutte igen, fordi vi jo får vitaliteten fra planten. Så når man har nogle grøntsager, der sådan er på det sidste ned i noget vand, og så begynder de sådan virkelig at ranke sig ud igen. Det er også bare gå i det. Altså jeg tænkte på dig, når jeg tænkte, fandme har den det også. Det var virkelig fedt at gå i køkkenet. Ja, det dufter rigtig godt, ikke? Ja. Det er sådan en følelse af, at nu er vi på Sicilien, og det kører. Havde vi noget hvidvin, eller kan vi lave en aperol? Og det bliver sådan, stemningen bliver lidt lettet. Frankincense har jeg sendt rundt til jer, så nu fortæller jeg bare om den. Det er olien for sandhed. Jeg elsker sandhed, og jeg har det ikke ret godt med løgne. Så jeg er sådan en type, jeg er god at hænge ud med, hvis man gerne vil mærke sig selv og have lys på alt sit shit, som mine børn vil sige. Jeg er irriterende at hænge ud med, hvis man godt vil holde lidt ting for sig selv, lyve lidt og have lidt blinde vinkler, så kan jeg være irriterende at være i lokalen med. Frankincense er det samme. En dråbe, og så mærker man sådan, uff, så begynder det at komme op. Jeg kunne godt gøre noget andet, og hvad med det, og hvad med det. Og det er ikke sandheden, det var det, jeg sagde til jer, da jeg startede. Den findes ikke, det er jeg ked af at sige, selvom vi alle sammen tror, vi har den. Så har vi kun vores egen sandhed, og vi har kun patent på vores egen sandhed. Så den får os i kontakt med vores sådan individuelle sandhed. Lige nu, der får doTERRA den fra Somalia i sådan en smuk træ. Hvad det hedder, Mads, træet? Sådan noget Bosawila. Ja, Bosawila, ja, godt. Og det er sådan lidt løvens kongeagtig vibe, helt skævt og ukurant vokser ud over en skrænt nogle gange, og man skal flyve dertil og dit og dat. Og så tager man harpiksen, og derfra udvinder man frankincense. Langt de fleste lyver om deres reelle behov. Det var virkelig noget, jeg lærte i de år, hvor jeg var spirituel mentor, at nogle gange, når jeg havde sessioner, jeg spurgte sådan, hvad kunne du tænke dig at arbejde med, hvad vil du gerne realisere? Så sagde folk et eller andet, og så efter 30-45 minutter, eller lige i slutningen af sessionen, så var det sådan, i virkeligheden, så gider jeg slet ikke noget af det, jeg vil hellere det. Og så var jeg sådan, what? Har vi siddet og snakket om det her i 45 minutter? Og så lærte jeg, at der er mange mennesker, der ikke tør sige højt, hvad de egentlig gerne vil. Og det kan nogle gange tage os noget tid at mærke selv, hvad er det egentlig, vi har brug for, og hvad er det egentlig, vi har lyst til. Fordi mange af os er blevet født ind i liv, hvor der ikke blev spurgt om, hvad kunne du tænke dig? Det var mere sådan en fortælling om, at du er nødt til at rette ind, du er nødt til at passe ind, og her på egnen gør vi sådan og sådan. Og så har vi ligesom gjort det efter bedste evne. Og når man så endelig bliver spurgt, når man er nået i selvudviklingsperioden til, hvad kunne du egentlig tænke dig, så kan det være vildt svært at svare på.
Så her taler vi altså reelle behov, der begynder at dukke op langsomt til overfladen. Den giver nye perspektiver, og så er frankincense kendt til hud og til celler og til nervesystem. Så den er brugt i skønhedsindustrien i rigtig mange serumer og cremer, fordi den simpelthen forynger og fornyer cellerne. Så er den god til angst og spændinger. Jeg ved ikke, om nogen af jer, der kæmper med angst eller bekymring, eller det er jo sådan en skala. Jeg har aldrig selv haft angst, så jeg ved ikke helt, hvad det er, men jeg kan se på min søster for eksempel, der har haft angst, at det, når man har det, så ved man, hvad det er, og så er det voldsomt. Der er frankincense en af de rigtig gode. Vi har også flere kopaiban, som er ideelt til angst og knuder i maven og alt muligt andet. Den kunne jeg lige sende rundt også, faktisk. Nu er vi allerede op over det. Den er ikke med i 10, men den er. Nej, ja. Det er sådan en, der er god at have. Copaiba er også fra træ Brasilien, og det er deres alternativ til cannabis. Der er ikke alt muligt knald i, at man bliver ikke skæv af den eller noget som helst, men den går ind og virker afslappende på hele systemet og hele nervesystemet. Så når jeg får sådan en knude i maven, fordi jeg har for mange ting, jeg skal nå inden for en for kort periode, så får jeg lidt stress, fordi jeg godt kan lide at have styr på tingene, så tager jeg en drop Copaiba, og så er jeg sådan, whatever, det når vi i morgen. Det er jo fuldkommen lige. Og knuden er væk, og jeg kan egentlig begynde at interessere mig for noget andet. Den er også genial til børn, og den er også i børnesættet, når vi arbejder med angst og bekymring. Børn kan have separationsangst, angst for at gå i skole, angst for at skulle række hånden op, angst for at blive mobbet. Altså det er faktisk skrækkeligt at være et lille barn i en skole, der er meget, der kan være voldsomt, og i virkeligheden også ødelæggende på mange måder. Så der er det fedt, at man kan have lidt i tasken. Skal jeg se her. Det, jeg synes, der er spændende ved, ikke Copaiba, men ved frankincense, det er, at den højner bevidsthed, og den laver sådan en spirituel vækkelse, og det lyder sådan lidt, er hun Jesus nu? Det, jeg egentlig mener, det er bare, at man begynder at få blik for, hvem er det, jeg er? Hvad er det, jeg gerne vil? Hvad skal jeg sige ja til, og hvad skal jeg sige nej til? Man begynder sådan at tjekke meget mere ind. Så vi begynder at slippe alle de her løgne, som jo egentlig er en lav frekvens og en lav vibration. Så begynder vi at være ærlige om, hvad vi vil og hvornår vi vil, og vi begynder at handle på det. Så den fjerner skyklapper og bringer lys i mørket, og så styrker den også relationen til far. Så de er, der har issues med jeres far, eller i virkeligheden også den store fader. Jeg ved ikke, hvor kristen man er her på egnen. Jeg er vokset op med mange kristne toner. Min mor har altid været menighedsrådet. Først var hun hippie, gik med lilla blæ og råbte røv til alt, og var i VS. Og så blev hun lige pludselig meldt ind i menighedsrådet, og så skulle jeg døbes og konfirmeres inden for samme måned. Så jeg har det sådan lidt med kristendom, at det er noget, man kan vælge til og fra, åbenbart. Men jeg føler, at der er en eller anden højere magt. Jeg ved ikke, om det er en mand eller en dame, sådan tænker jeg det ikke. Men har man issues med de højere magter, så er det også frankincense. Ja? Når du siger, så tager jeg lige en dråbe eller den der. Ja. Er det indvortes? Ja, så lige præcis frankincense, der kommer jeg en dråbe i hånden, og så sætter jeg tommelfingeren i, og så op i ganen. Og du kan gøre det på mange andre måder, men det er sådan min yndlingsmåde. Mm? Ja. Nå, nu skal vi se tiden her. 20 minutter har jeg, kan det ikke passe? Jo. Du snuser også efterfølgende. Det er rigtigt, jeg indånder altid. Ja, det er rigtigt, en god pointe. Nu sender jeg pevmint rundt. Det plejer at give en lidt løsluppen stemning, som jeg ikke er så vild med. Så der er lidt lang tid til pausen, så I må bare nyde det og grine og alt muligt, men prøv om I ikke lige kan lige lytte lidt til læreren, indtil jeg siger, nu der pause. Pevmynte, der gør vi det her med, at I tager en dråbe i hånden, sådan der. Hvis I kommer to dråber i, så er I bare kommet to dråber i, så er det ikke sådan noget med, at I er dumpet eller det er dårligt, så er det bare ekstra stærkt. Så gør I det, at I sætter tommelfingeren i, og så op i ganen, hvis I tør. Det er kun, hvis I tør. Så gør I sådan her, laver sådan en lille mini-diffuser, indånder tre gange. Og I sørger virkelig for ikke at få det op i øjnene, og vi ved, hvem I er, når I har fået det i øjnene, fordi I skal på toilettet 20 gange, og I har ondt, og det begynder at blive meget, det kan man se. Så prøv at holde jer fra øjnene. Til sidst kan I smøre sådan lidt i nakken. Mm? Så fortæller jeg om pevmynte imens, og så ser vi, hvor vildt det kommer til at gå for sig. Det er en af mine yndlingsolier, jeg bruger den hver dag, og jeg bruger den et par gange om dagen.
Det er en af de olier, man skal sige 2-3 gange, så skal man ikke bruge den så meget mere, fordi den pepper og kvikker. Så hvis man rækker ud efter den, så er det sådan i afdelingen for kaffe, vin og sukker, at man lige skal tænke over, hvad er det, der gør, at jeg har sådan brug for hele tiden at blive opkvikket. Giver det mening? Så den er fed, men også med måde. I en dråbe pebermynte er der det, der svarer til 28 kopper pebermynte te. Så det er derfor, den er så pebermynte-agtig og vild. Ja. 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 Så 28, så ganger I det med to, hvis I kommer to dråber i, så er det så 46. Ikke? Så det er en del kopper te lige sådan, op i det limbiske system. Den er opkvikkende. Den giver glæde og lykkebobler, man bliver sådan lidt, hvad skal vi nu? Man begynder sådan lidt, og har vi sommerferie nu-agtigt. Det er den energi, den vækker. Krop, sind og ånd vågner. Ja, det er godt. Og den hjælper os med at flyde med livet i et nærende flow, i stedet for at prøve at kontrollere og bestemme og alt muligt. Mm. Den er rigtig god til hovedpine og til alle former for spændinger. Så op i nakken, hvis I har spændinger der på tindingerne, kan man smøre den. Og også, hvis I har spændinger hen over hovedet, kan I gnide den ind der. Den er lidt vild. Den er febernedsættende, og det har jeg testet med min datter, da hun kom hjem fra efterskole i sommer og havde været på en uges camp og var simpelthen bare træt, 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 og dermed havde hun fået influenza. Så en dag efter, så var feberen væk. Den er også god til hedeture. Både hvis der er varmt, og hvis I er i den alder, hvor der kan komme hedetur, så kan man endda vifte lidt, og så på den måde så køler det endnu mere. Man kan endda også bruge den til køresyge og alle former for kvalme, også når man er gravid. De 3 gange, jeg har været gravid, har jeg kastet op i 9 måneder, så det var lidt en voldsom affære. Dengang havde jeg allerede pebermynte på næsen, fordi min svigerfar lærte mig, at det er et godt fif. Og det virker virkelig kvalmestillende. Og en ting, jeg skulle ud og køre. Jeg kører aldrig bilen, det gør Mads. Og jeg er hende der sidder og snakker ved siden af og kommer med kommentarer om, hvordan der bliver kørt. Og så nogle gange bliver jeg køresyg, og så sætter jeg lidt pebermynte under næsen. Ja, Mads? Vi har faktisk altid bilen, både fordi den kan hjælpe til køresyg, men også ja. Fordi hvis man kører lange ture, ja. Så hjælper den til at holde sin koncentration. Ja, lige præcis, fordi man sådan bliver lidt, nu vil godt sove, og så kan man sådan, styre bilen resten af vejen. Man kan faktisk også komme lidt på en vatrondel og sætte det op i ventilationen, og så på den måde få pebermynte-energien kørende. Så det er sådan en perfekt genstarter til især om eftermiddagen eller perioder, hvor man ved, jeg er faktisk for træt, men jeg har lige 10 km mere hjem. Sådan kan vi jo godt have det i mange steder i livet, at klokken er 3, og jeg skal arbejde ind til klokken 17-agtigt, så må man jo ty til lidt pebermynte. Den er også genial til hække. Det har jeg også afprøvet, at jeg er sådan en, der fjerner hække ved at drikke på den her omvendte måde. Kender I det trick? Kender I godt, ja. Det har virket for mig i mange år. Nu kører jeg bare pebermynte. Så skal jeg heller ikke forklare, hvorfor drikker du sådan, og hvad der er. Nu står jeg bare med lidt pebermynte. Den er rigtig lækker, synes nogen, i kaffe. Jeg er sådan en, jeg kommer ikke noget i min kaffe, ud over lidt havremælk. Men nogen synes jo, det er lækkert med alle mulige kaffesmage. Så er der nogen, der synes, pebermynte er lækkert. Du kunne godt være sådan en type nogle gange, der synes, det var lidt lækkert. Ja, ja lige præcis. Man kan blande den i kakao, så er den sådan lidt after eight-agtig, og jeg har også mange, der laver hjemmelavet chokolade med pebermynte, eller wild orange, eller lavendel, eller dit og der. Det kommer aldrig til at ske for mig, at jeg laver sådan et eller andet hjemmelavet. Hvis det kan købes, så køber jeg det, og ellers så dropper jeg det. Men på den måde, der er sådan lidt huslige og DIY-agtige, som vi siger hjemme hos os. I kan jo på alle måder kaste jer ud i alle de ting, man kan med de her olier. Lavendel har I fået rundt, så nu snakker jeg bare om den. Den er beroligende, det ved de fleste af jer godt. Det er derfor, der er små silkepuder med lavendel i, og vi har en lille lavendeldusk ude på toilettet mange gange, og den står for sådan Frankrig og ro, og sådan, nu slapper vi lige af og spiser en skive ost og drikker lidt vin. Det mange ikke ved om lavendel, det er, at den styrker kommunikationen. Og vi bliver faktisk i stand til at kommunikere vores ægte tanker og følelser og behov. Og derfor så er lavendel en af de olier, der er allerbedst til stress. Fordi stress i mine og andres øjne faktisk handler om, at vi har fået sagt ja og nej til det forkerte og det rigtige. Kan I se det? Vi har ikke fået kommunikeret over for os selv, var det her en god idé?
men vi ender i alle mulige negative valg. Så stress handler i mine øjne om, at vi forlader os selv. Og når vi forlader os selv, så koster det kassen, og det skal det gøre. Og derfor er stress en anledning til at justere og gøre noget andet, end vi plejer. Vi får styrket følelsen af at være hørt og set, og dermed også elsket. Så når folk snakker meget, eller er sådan lidt bange for ikke at blive hørt og set, så skal man bare lige sådan piffe lidt lavendel, så kommer der sådan lidt ro på. Så det er egentlig... Har du fået lidt pebermynte i øjnene nu? Ja. Det er sådan meget... Ja, hvis det er rigtig slemt, så skal der måske lidt mælk til, Sanne, på øjnene. Ja, det har I. Ja, det kan godt lindre lidt. Ja. Ja. Jamen, vi ved, hvem I er. Det var det, jeg sagde. Ja. Det er rene olie, der snakker om det. Ja, ja. Lavendel lindrer spændinger og hovedpine. Det skulle man måske ikke tro, men faktisk er den på højde eller bedre, synes jeg, end pebermynten. Så lidt lavendel i hånden. Det var faktisk det, jeg prøvede, det der, du sagde det, fordi jeg kom med hovedpine. Ja. Nu har jeg faktisk haft. Ja, nu er den væk. Nu har jeg ikke at gå væk. Nej. Jeg tager heller ikke billeder for det, for det går ikke væk alligevel. Fedt. Ja, så har det du det, en ny. Ja, men det, alt hvad jeg siger, har jeg ret i. Ja. Der er faktisk også en combo, der hedder lavendel, pebermynte og citron, som virker helt vildt godt til... Så mangler jeg kun citron, så... Ja, som virker til altså pollen og græsallergi og alle de der ting. Det jo kan jo være skrækkeligt om foråret for dem, der ryger i sådan en. Det har I også flyttet med hjemme hos jer. De fås også som piller. Og jeg har set allergikere, der sidder helt røde, og det krasser, og det er igen noget, jeg ikke har prøvet. Jeg kan kun forestille mig, hvor skrækkeligt. Er nogen af jer, der har allergi i pollensæson? Ja. Ja. Når de får sådan en cocktail der, så er det, man kan se, hvordan det faktisk lindrer lidt. Altså, ja. De virker fuldstændig som Benadryl hjemme hos os. Ja, det er lidt, lidt magisk, har man lyst til at sige. Ja. Lavendel er ideelt til søvn, så i deres soveblanding, Serenity, som er en af de aller lækreste olier, synes jeg, vi har, der er der lavendel, der er kamomille, og der er alle de der søvndysende blandinger. 20% af alle, de bliver opkvikket af lavendel. Min nevø er en af dem, så min søster lavede sådan et afslappende bad, og han er sådan tæt på 3, og tænkte, det bliver rigtig godt, nu bliver han træt, og så begyndte han bare at sidde og snakke og fortælle, og så hjemme hos dem, der er det ikke lavendel, de lige tyr til allerførst. Lavendel er god til hud, brændsår, rifter, mygstik, solskader og kløe. Og så lindrer den frygt og giver mod til at sige nej til alle de her negative valg, vi ofte ender med at stå over. Du har fået ordentligt brændt dernede, kan jeg godt sige. Ja, du må bare nyde det lidt. Ja. Vi holder en pause. Jeg sender lige oregano rundt ind. Det er en af de, i mine øjne, lidt skrækkelige olier. Jeg tror, du kunne tage 2 olier, fordi der æbleplanen er først lige kommet lige ud. Nå, okay, perfekt. Så, 2 olier. Perfekt. Altså, jeg synes, det bliver bedre og bedre med mig og oregano. I starten så tænkte jeg, at det var sådan pizza-stank egentlig. Nu kan jeg sådan mere og mere sætte pris på den. Det er en meget kraftig olie. Det er en varm olie, så det vil sige, at når man bruger den, fordi den kan fjerne fodvorter, så siger det lidt om, hvor kraftig den egentlig er. Så ofte, når man bruger den, bruger man den fortyndet med kokosolie. Når man indtager oregano, og det gør man faktisk, hvis man bliver forkølet... Hvis man bliver forkølet, eller hvis man har influenza, så kan det være en idé at indtage oregano. Så kan man gøre det i sådan en lille pillehylster. Det er smart, ikke? Sådan en tom pillehylster. Så hælder man 2 dråber oregano i, og ofte on guard, som jeg fortæller jer om lige om lidt, lukker og sluger. Og så er det først nede i tarmen, at oregano og on guard begynder at snakke, så man slipper for at brænde. Jeg har ikke selv prøvet at indtage dem. Jeg har givet dem til mine 2 teenager. Og jeg kan rapportere, at de synes, det var en skrækkelig oplevelse. De hostede og hakkede i en time. Og jeg havde faktisk brudt tilliden til mig i sådan en grad, at de efterfølgende var sådan, jeg skal lige vurdere, hvad jeg skal tage fra min mor, fordi hun er da sådan en, der får givet lidt af hver. Altså ikke i piller, fordi du gjorde det i vand, ikke? Jeg gav dem i vand, ja. Jeg lavede en lille sjus. Pillerne kan man slet ikke smage, men i vand et par drupper, det er meget hæftigt, og det brænder. Jeg burde faktisk prøve det. Ikke lige i dag, men jeg burde egentlig lige teste det af. Oregano, den synes jeg, oregano og on guard, som jeg sender rundt bagefter, dem skal I altså have hjemme i huset, hvis I skal sådan komme godt igennem de der
sæsoner, vi er gået i gang med nu, med masser af forkølelse, masser af influenza og feber, og bare det der med at være sådan halvt eller helt underdrejet. Den bus... Det er også utrolig med max. Hvad for noget? Fordi den er simpelthen... Ja, lige præcis. Man må tage den i 10 dage, og så skal man holde 10 dages pause. Så det er ikke en, man egentlig skal tage forebyggende. Det er en, man finder frem, hvis man er blevet forkølet, eller hvis man har fået influenza. Så leveren skal lige have en pause en gang imellem, fordi den er så vild at håndtere for kroppen. Hvad synes du? Det er bare fordi, det ved jeg fik råd om at tage den mod min mave. Ja. Jeg havde dårlig fordøjelse, så jeg har det lidt ambivalent. Det virkede jo, men det var heftige sager. Ja, den er heftig. Ja. Den skærer alt negativt væk, og det vil sige helt ned til fodvorter, men også til den irriterende nabo og alt muligt andet, så det er en heftig fætter. Og det betyder jo ikke, at naboen bliver skåret over eller noget. Det betyder bare, at de ligesom går af scenen, og I er ligeglade med dem, og I kan leve jeres liv. Og hver gang I er ude ved postkassen, så er de nede Netto eller omvendt. Uden oregano, så er det hver gang I er der, så kommer de, og så tænker man, det er også utroligt, vi hele tiden skal møde ind i hinanden. Og hvis I lige skulle ligge og sole jer, så begynder de at klippe hæk og alle de der ting. Så det kan I også arbejde med. Den fjerner alt, der forhindrer vækst, og så opløser den begrænsninger. Så det er også smart, og det er derfor, der er nogen, der kommer til at tage den lidt for længe. Og der skal man altså finde nogle af de andre olier, der kan det. Den er ideel til stedige typer, så man ikke kan lære noget. 10 dage, 10 dages pause, så sker der altså virkelig noget med stædigheden. Oregano viser os vejen til ydmyghed, og vi begynder sådan langsomt at give slip på at være den klogeste og den bedste og den første og den største, og sådan hænge lidt ud i en energi af, at alle er jo cool, og vi er jo bare venner, som man siger. Man kan bruge den i madlavning. Det er simpelthen maks en dråbe, og gerne bare en lille tandstik. For man kan ødelægge en, det vil jo ofte være det italienske køkken, man vil ty til, man kan ødelægge sådan en pastaret på 3 sekunder ved at, der kom lige 5 dråber i, så er den done. Så det er sådan virkelig, man skal næsten montere det ved siden af, og så til sidst blande op og alt det her. Så i kapsler, hvis I bliver sygdomsramte, eller langs rygsøjlen er rigtig godt, hvor I får tynderne med kokos, under fødderne er rigtig godt. Så i doTERRA-regi, når man er syg, så dufter der pizzeria og kanel og alt muligt, fordi det er ligesom det, der skal til. doTERRA, de laver også en on-guard-blanding. Så det er sådan nogle små soft gels, som jeg altid har hjemme i køkkenskuffen. Dem skal I heller ikke tage. Altså, I kan tage dem inden en flyvetur, for eksempel, men I skal ikke tage dem forebyggende, synes jeg. I skal sådan, når I kan mærke nu, der er sådan optræk til noget. Der er on guard i, og oregano, sort peber og melissa, som er godt til virus. Så det er sådan fuldstændig virkelig en booster, I kan tage, både når I er syge, og når I sådan lige skal på ret køl igen. Dem her kan man tage hver dag, ikke? Der er ikke sådan på den måde. Selvom der er oregano i, så er det sådan en lille, lille mængde. Så lad mig tage, hvad hedder det, on guard, når vi nu er ved de her. Det er sådan en blanding, som giver beskyttelse, og derfor virker den mod alt udefrakommende halløj, altså forkølelse, influenza, dit og dat, men også bare en beskyttende blanding. Den er også i doTERRA's tandpasta, og fordi jeg har haft den der lange historie med grænser og har følt mig ubeskyttet, så fik jeg blister i hele munden, da jeg startede med doTERRA's tandpasta. Og de fleste vil sige, at du har allergi, du må ikke bruge den tandpasta, du kan ikke tåle kanel eller hvad det er. Det jeg ved, det er, at jeg har ikke allergi, men når jeg bruger on guard, så kommer der så meget skrald op af mine celler, at det sætter sig som blister i munden. Så alt min hensynsbetændelse væltede ud i munden. Så jeg brugte tandpastaen hver tredje dag, og så en anden pebermynteagtig en de andre dage. Nu kan jeg børste hver eneste dag, og nu har jeg ingen reaktion overhovedet. Da jeg første gang brugte kanelolie på hånden, så brændte det så meget, at jeg fik et lille sår. Og det sker heller ikke længere. Så man kan virkelig sådan arbejde sig op til egentlig at stå stærkt i alt det, som olierne har til os. Nu elsker jeg den der tandpasta med kanelsmag-agtig. I starten tænkte jeg, hvad sker der? Min hjerne var sådan, det er jo kun pebermynte, man kan børste tænder i. Så den får os også i hele rengøringsserien, fordi det er jo smart med alt det her antibakterielle, når vi gør rent.
Så hvis man kommer et par dråber i noget vand, eller bruger deres rengøringsmiddel, så er det faktisk antibakteriel effekt i sådan 8 timer bagefter. Det er jo vanvittigt smart. En lille spray fås den i til alle de her, der skal hente og bringe børn. Altså, i de perioder, vi havde små børn i børnehaven, vi var jo syge konstant, fordi alle var underdrejet, ingen havde sovet, og alle havde snot, og ingen gad at være i børnehave, ingen gad at komme i en børnehave. Alle var bare syge, og man kan virkelig minimere det med den her blanding. Ja? Altså, jeg tænker jo, du nok havde mig for det, når jeg siger det, men nej. Det er jo snart jul, de fuser med. Ja. Jamen, det er jo fantastisk. Jeg elsker jul. Ja. Så, den, om garden i diffuseren, så. Det er sådan en juleblanding. Da jeg kom ind i diffuseren første gang, så stoppede jeg diffuseren og gik ud og hældte det ud. Jeg kunne simpelthen ikke rumme, at det var så stærkt. Så det er noget, I må afprøve. Jeg tror, jeg er ved at blive bedre til det. Jeg ved ikke, om jeg lige er til at komme det i diffuseren, men jeg bliver bedre og bedre til en guard. Mundskyld, som du elsker. Og giver hvide tænder. Jeg troede, amerikanerne havde hvide tænder i doTERRA, fordi de var amerikanere. Det er simpelthen, fordi de bruger en guard i deres tandpasta og i mundskyld. Så det er en blanding, der giver beskyttelse i relation til alt, hvad der er grænseoverskridende. Så helt på linje med en nabo eller noget paradentose, eller bakterier, eller karies, eller dit og dat. Så alt, hvad der har grænseoverskridende tendenser og kan gå ind i os, det får vi sådan en evne til at stå stærkt i. Så også svamp og bakterier og parasitter og alle former for virus. Den styrker immunforsvaret helt vildt. Og det gør den virkelig, så det er sådan en god booster. Jeg kan se i doTERRA, at mange bruger det forebyggende. Det vil aldrig være min stil at bruge noget forebyggende, fordi så føler jeg, at vi planlægger, at det sker. Så jeg er en type, der egentlig bruger det mere, sådan, når det er sket. Men jeg kan godt gå med på, inden en flyvning, at man måske lige sprayer sig eller har lidt on guard, og på den måde beskytter sig. Det kan jeg godt se det smarte i. Så den giver os styrken til at stå stærkt i os selv og sige ja og nej til det, der er rigtigt for os. Så er den genial til alle former for medafhængighed, altså alle former for, vi saboterer hinanden sammen-agtigt, hvilket jo er det, man har kørende, når man har alle mulige ting invaderet og alt muligt. Så vi styrkes i at sige ja og nej til det rigtige, og dermed så slipper kroppen for at bære konsekvenserne af det. Kan I se det? Så ofte en forkølelse, det handler jo faktisk om, at man har fået arbejdet for meget, eller man har sagt ja til 3-4 ting i december, og så lige pludselig så ligger man med en forkølelse. Rigtig mange er syge juleaften og nytårsaften, fordi det er for meget, og der er for mange energier, og for meget ballade, og for meget drama, og dit og dit og dat. Og det kan en guard gå ind og fuldstændig hjælpe til. Der er kanel i deres juleblanding, som hedder Holiday Joy, som man kan diffuse hele juleaften, og så på den måde prøve at bevare den gode julestemning. Den er også i deres håndsæbe. Det giver igen mening. Kan I se det, at man hele tiden antibakterielt går til sine hænder? Fordi der er jo simpelthen så mange bakterier overalt, som man lige så godt kan på en daglig basis sige nej tak til i virkeligheden. Så har I det stramt med den? Kan I lide den? Hvad synes I? Den er dejlig. Den er dejlig. Der er slet ingen, der ikke kan lide det. I er sådan helt på juleholdet og synes, det er lækkert. Ja. Nå, fedt. Jeg er bange for, at det bliver for meget. Ja. Ja. Den er virkelig spids. Ja. Er det også sådan, du har det med jul og arrangementer, og at det nogle gange kan blive lidt, mennesker kan blive for meget? Ja. Ja. Det er samme erfaring i virkelighed. Så når vi er bange for, at noget bliver for meget, så er det faktisk, fordi vi har en erfaring for, at nogen kan... Det er for meget, og det kan komme for meget ind i os-agtigt. Ikke? Så du kan med god ro med at øve dig lidt på det. Og jeg plejer at sige, når noget er vildt, så kan man smøre det under fødderne og tage strømper på. Eller komme det i en kapsel og sluge, og så får man altså samme effekt. Så alle de olier, I kan lide, ofte er det jo citrusolierne og pebermynten og alt det der i den nemmere afdeling. Det drikker vi og indtager og nyder. Alt det andet, der er mere kras og lidt vildt under fødderne, strømper på med det samme, ind i en kapsel, ind i munden, og så på den måde få effekten af det, indtil I kan rumme det. Men jeg synes, det er smukt, hvordan det altid hænger sammen på den måde, at hvis man har noget med en olie, så har man også noget med det, den står for. Og så er der jo virkelig... en mulighed for forandring og læring og alt muligt. Ikke? Mm.
Og det, du kan jo afprøve dig at se, hvor godt det kører for dig juleaften, hvis du har diffuset lidt inden. Mm? Du kan også vel komme til at kigge i bøgerne i pausen. Meget gerne, ja, og ja, helt klart. Så jeg tænker pause nu, er det ikke meget godt? Eller hvad siger Jos til det? Ja. Er du klar, Jos? Ja. Er der nogen af jer, der har spørgsmål til noget af det, jeg har sagt, eller livet generelt, var jeg ved at sige? Er der noget, der... I kan bare komme an. Jeg klarer ting ret hurtigt. Ja? Det der rose, hvad du sagde, den stod for? Det er sådan dronningen af alle olier, og det er divine femininity, så det feminine og det guddommelige feminine, og både mænd og kvinder skal have kontakt til det guddommelige feminine i sig selv, fordi alt opererer i yin og yang. Så det er yin, hvor frankincense er yang. Og det, generelt er der mange kvinder, der er for yanget og for lidt yinget. Og generelt, nu ser vi faktisk flere og flere mænd, der er for yinget og for lidt yanget, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så mænd skal have fat i deres maskuline side, og kvinder skal have fat i deres feminine side, men vi skal begge være balanceret hver for sig. Så det er sådan nogle gode olier til at få styr på den slags. Mm. Og så var det den højeste vibration, eller højeste frekvens af dem alle. Så 320 megahertz, det er sådan ret meget faktisk. Det er også lidt klassisk, at dronningen er sådan 320, og kongen er 147. Det betyder ikke, at den ene er bedre end den anden. Men det er bare meget typisk, at kvinden er sådan til det opadgående og højfrekvente, og manden er sådan mere... Mm. Giver det mening? Mm. Ja. Andre spørgsmål? I er helt stille. Ja. Skal jeg gå videre bare så her i min butik? Vi er nået til Deep Blue, og det er sådan en blå olie, så jeg sender den faktisk ikke rundt som olie i dag. Der er et beskyttelseslåg på, eller et sikkerhedslåg på, og det er fordi... Det er en olie, der har wintergreen i, og det betyder, at den skal ikke indtages. Så I kan diffuse den, og I kan smøre den på kroppen, men I skal ikke indtage den. Og hvis I vil indtage den, så findes den som kosttilskud. Og det er smart, fordi den er utrolig smertelindrende. Så de har også lavet den i en creme, der hedder Deep Blue. Jeg plejer at kalde det for mandekremen, fordi de fleste mænd er vilde med den, og det er sådan deres indgang i doTERRA. Det er... Havde vi mere af den der blå creme, hører jeg bare igen og igen og igen. I er også vilde med den i Herning, er det ikke rigtigt? Ja. Ja. Jeg synes, den er fuldstændig fabelagtig. Nu prøver jeg at sende den rundt som creme. Hvis I har lyst, så kommer I en lille ært i hånden, og så kan I prøve at smøre den op i nakken. Eller hvis I har smerter, håndled eller arme, I er velkommen til at tage bukserne af, var jeg ved at sige, hvis der er noget med knæene. Men en ært, og så prøver I et sted og sidder lidt med det, så fortæller jeg om den undervejs. Den lindrer fysisk smerte og inflammation, og det gør den virkelig. Og det vil jo sige ømme led og muskler. Ofte er det nakke og skuldre, det er håndled. Og det er alle de der smerter, vi kan have i kroppen, som faktisk, hvis vi har for mange af dem, så bliver de virkelig drænende. Det kan være hårdt for os at gå igennem en hverdag bare, hvis vi er tynget af smerte. Det, jeg har lært af min meget dygtige homeopat, det er, at alle former for smerter i led og inflammationsagtige smerter, de handler altid om, at organerne er presset. Og ofte er det nyrerne, den er gal med, fordi nyrerne kører dårligere, når vi presser os selv. Så det, jeg har forstået omkring smerte, det er, at vi har smerte, fordi vi presser os selv. Og at vi bliver presset af smerte, og så kører det i sådan en ond cirkel i virkeligheden. Igen, min far, han havde og har utrolig mange smerter. Jeg kan huske 80'erne og 90'erne, sad han altid med sådan en rød lampe, fordi han havde simpelthen så ondt i nakken. Han er revisor og havde sit eget firma, da han var, nu er han pensioneret, men indtil da, han arbejdede meget med tal og i hovedet, og det hele kørte. Han fik vanvittigt ondt i nakken. Så fik han ondt i benene og i skuldrene, og nu her, hvor han er pensioneret, så har han begyndt at bokse. Og så har han faktisk fået lidt flow på, så smerterne er ved at aftage lidt. Så man kan sige, for ham var det måske ikke altid et positivt valg at være revisor. Og det satte sig så oppe i nakken. Jeg overtog det mønster 100%, så blev sådan en, der havde ondt i nakken, ondt i skuldrene.
Jeg kunne ikke lide at blive masseret. Jeg havde mange veninder, der var sådan, vi skal have massage. Jeg var sådan, det gør jo så vanvittigt ondt, når de rører ved en. Og det var fordi, jeg var sådan helt op at køre. Så jeg slap min indre smerte, da jeg mødte Bengt Valentino Andersen fra Body Estes. Jeg ved ikke, om I kender ham, eller kender Body Estes. Ja. Og der må I ligesom finde ud af, hvis I har mange smerter, hvad skal være jeres vej ud af det? Fordi der er på alle måder en vej ud af det. Det, der er skønt og smukt ved Deep Blue, det er, at den hjælper os til at mærke alle de her smertefulde følelser, vi har holdt inde. Og det er egentlig dem, der giver smerte udad til. Smerten slipper i takt med, at følelserne bliver transformeret, og man behøver ikke at snakke om det. Det kan også være fedt at vide, og især for mænd kan vi godt sige, uden at være irriterende. Det er rart, hvis der ikke skal snakkes for meget. Så Deep Blue er sådan en kærlig rejseleder, når vi taler det her med at mærke svære ting i virkeligheden. I behøver ikke at trykke låget på hver gang, for så skal vi høre på knirken. Så I sender den bare videre og lader låget være åben. Det, der også er med Deep Blue, det er, at den er perfekt til nybegyndere inden for bevidsthed og kropsarbejde, fordi man skal ikke sætte ord på, hvad man... Man skal ikke sætte ord på, hvad det er, man har lagt i kroppen. Man kan bare lade Deep Blue hjælpes til at få det op og ud, så vi behøver ikke at forstå alle dynamikkerne bag smerten. Så følelser skal mærkes og slippes. Og den her er også god til alle de os, der er trætte af at analysere alt det, der er galt med os. Så er det fedt bare lige at komme lidt olie på. Ti stille igen. Det er min nye sætning her i 40'erne. Det er ti stille og tage en olie. Ja, lige præcis. Så nu går det helt. Ja. Men det, der er meget smukt, det er, at i sidste ende er vi alle sammen nødt til at mærke. Så det har jeg også lært af en homeopat, at hvis vi ikke mærker vores følelser, så mærker vi vores smerter. Og det er også det, Bengt har lært mig i mange år, at jeg kan mærke mine følelser, eller jeg kan mærke de konsekvenser, det har at lægge dem i kroppen. Kan I se det? Så de af jer, der har mange smerter, I kan jo bare mærke ind i, om det der følelsesarbejde er noget, I kunne have lyst til at begynde at interessere jer for. Mm. Hvad siger I til den, Deep Blue? Lækker. Er der nogen af jer, der synes... Spearmint. Ja, spearmint. Det er wintergreen, der er i. Jeg har også lidt svært med det. Du har lidt svært med den. Har du det generelt? Ja, så. Ja. Du beder også mig om at tisse den snart. Ja, ja, tag en olie. Ja. Jeg synes, det er rart at have noget, der kan lindre, når man har overhørt sig selv lidt. Og jeg synes, det er smart også, at man bagefter bliver mindet om, måske jeg lige skal give lidt ned for A, B eller C, og på den måde. Det er jo Doterras alternativ til Voltaren. Voltaren, det er jo flydende Pinex Panodil, det går ind og lammer fuldstændig. Jeg havde en danselærer, der brugte det på knæene, og det er jo sådan, at han kan presse sig selv yderligere og danse videre, fordi han skal. Knæene siger jo, at vi vil godt have salsa tirsdag og torsdag, så ikke mere-agtigt, ikke? Lige nu i den alder, du har, eller whatever. Voltaren gør, at vi ikke kan mærke, nu er det slut. Deep Blue gør faktisk, at vi bliver lidt ekstra sårbare og lægger håndvægtene, eller går hjem, eller hvad det kan være. Og så på den måde begynder vi at forstå, at vi skal altså ikke mase yderligere. Vi skal faktisk give lidt ned, så vi ikke presser os selv så meget. Så I må beslutte jer for, hvordan I vil mærke. Og jeg ved og tror på, at hvis I ikke vil mærke jeres følelser, så kommer I til at mærke på anden vis. Og ofte senere hen i livet bliver det med renters rente, og så kan man få rigtig ondt i lang tid af livet. Zen-gæst, den hedder Digest Zen i USA. I Europa der er der mange regler for, hvad man må sige. Hvis noget er med digest, så må vi ikke kalde det, så skal det søges om det. Så lige nu hedder den Zen-gæst, og de er i gang med at søge om at få lov til at kalde den Digest Zen. Den går på fordøjelsen. Og her der taler vi både fordøjelse, altså de er, der har ondt i maven ofte, eller er udfordret af fordøjelse, eller får oppustet mave tit. Men den går også på evnen til at fordøje livet. Og jeg er jo sådan en særlig sensitiv barn, der blev overansvarlig og antennebarn oven i det. Så for mig kan det være svært at fordøje for meget på én gang. Jeg er sådan en type, der bliver overstimuleret rigtig tit. Havde jeg været yngre, så havde jeg nok fået diagnoserne inden for autismespektret og signalstærk barn og alt muligt andet. Jeg var bare fra 1975, og der sagde man, at hun er lidt sart. Det var sådan der, det nåede til dengang.
Men jeg er helt klart et barn, der bliver overstimuleret, både af sanseindtryk og alt muligt, men så også alle de følelser, det giver mig indeni. Kan I se det? Så er jeg sådan, mit bredbånd slipper hurtigere op end hos andre. Igen, Mads, han kan gå ind på strøget, så snakker han med en spillemand. Han siger noget sjovt, han hører noget, så taler han lidt tysk og lidt engelsk og smager på noget. Og når jeg er sammen med ham inde i byen, så er jeg sådan, vi kan ikke snakke med alle, vi møder. Fordi min regning går ned og ned og ned og ned, og Mads bliver fyldt op af det. Kan I se det? Så det er mig, der ikke kan det, og derfor skal jeg vælge, hvornår er jeg med, og hvornår er jeg ikke med. Kan I se det? Mm. Så den støtter os i at fordøje, både reelt fordøjelse, men også livet generelt. Den er fabelagtig i perioder med meget vækst. Så børn, der starter i skole, voksne, der begynder på et nyt arbejde, når vi flytter. Alle de her perioder af vores liv, hvis nogen dør, eller noget der sådan skal forandres, og der er et nyt tema på vej, der er en fuldstændig ideel. Jeg vil smøre den bare på maven. Jeg har den altid med, når jeg er på restaurant. Det er klart, det er både fordøjelse, men det er også altså alle de der retter, og man skal høre på, nu skal vi nord for Skagen, og den her hummer er fanget her, og allerede faktisk ved amysten, som de sagde i går, som er sådan en præ-apparativ, inden man overhovedet når til de der 8 retter, man skal i gang med, der var jeg faktisk sådan lidt done. Jeg sagde til Mads sådan et glas champagne og de der 2 toastlignende ting med hummer. Jeg kunne godt gå hjem nu, kan I se det? Og så er der jo et langt program bagefter. Sådan er livet også tit, at der er egentlig rigtig meget, vi skal forholde os til og navigere i, og der kan sendgæst være sådan fuldstændig fabelagtig. Så den er god til overstimulering og overvældelse. Den er god til alle inden for autismespektret. Den er god til alle særligt sensitive. Og jeg har sådan alle de der toner i mig. Den lindrer også køresyge og søsyge. Og så skaber den rum og plads til at lukke det nye ind. Og generelt, hvis vi føler os overfodret og underernæret, kender I den følelse? Man har fået for meget af noget, man ikke vil have, og så for lidt af noget andet, man gerne vil have. Det er en skrækkelig følelse. Mange mennesker lever faktisk permanent der, overfodret og underernæret. Fordi vi i den vestlige verden ikke rigtig får sat ind de rigtige steder, og så de steder, vi sætter ind, det er sådan lidt altså underlødigt, og ikke lige det, vi har allermest brug for. Så når livet bliver fyldt med for meget ligegyldig støj, så er sendgæst sådan fuldstændig fantastisk. Jeg bruger den nærmest dagligt, og har den altid i håndtasken, en lille roller, så kan jeg lige snige ind, og når vi er på færgen, og jeg begynder at sidde og mærke ind i alle børnefamilierne, så sidder jeg lige og så kan jeg sådan bedre. Altså jeg er sådan typ, jeg vil elske, hvis man kunne blive bilen på færgen. Det må man jo ikke. Men det vil være sådan min stil, fordi det er fandme dyrt at sidde halvanden time på Månslinjen, og så høre den der, kom bare, du kom. Altså alle, der går rundt, og jeg, til sidst så er jeg sådan, jeg vil godt hjem nu. Og det må jeg også tage ansvar for i mit liv, at skabe lidt mere privathed, kan I se det? Så I ved, hvor I ligger på det spektre, om I er på masses hold og kan snakke og huge og smage og gøre, eller om I er mere sådan over i min afdeling. Så er der breathe. Jeg skal lige se, hvor jeg har den henne. Den har jeg nemlig ikke med. Har du den? Yes. Ja, jeg har den en lille her. Det var godt, Sanna. Breathe, det igen. Det må den ikke hedde i Europa. Du sender den bare bagom der. Så i Europa hedder den air. Det må vi jo bare godt. Og så søger vi om at få lov til at hedde breathe. Det er sådan en Vicks-agtig blanding. Det er den masse smør over næseryggen til snorken. Og i det hele taget er det en, som går meget på lungeenergien. Så alt, hvad der hedder hoste, vejrtrækning. Altså, langt de fleste mennesker kan jo ikke trække vejret ordentligt ind og ud. Altså, det var også noget, det jeg lærte hos Bengt. Han sagde, du trækker jo kun vejret hertil. Og så var jeg sådan, hvad skulle man ellers gøre? Altså, er det noget, man skal lære? Og så sagde jeg, du skal i hvert fald aflære og helt ned i maven, ligesom en baby. Så din mave flytter sig, når du trækker vejret. Så var jeg sådan, så må jeg ikke have stramt tøj på. Så var jeg sådan, nej, det skal man heller ikke, agtigt. Så jeg var helt forskrækket med vejret. Nu trækker jeg vejret helt ned i maven, og jeg har styr på min vejrtrækning, og jeg får ikke åndenød, når jeg sådan bliver nervøs længere og alle de her ting. Air går direkte ind i lungeenergien. Det handler om sorg og smerte. Så da jeg fik den hjem og kørte den i diffuseren, så havde jeg et par dage, hvor jeg kunne mærke sådan virkelig gamle ting og sådan dyb smerte, uden at vide, hvad det egentlig var. Den har effekt på kol også, det må vi ikke sige i Danmark, men det er klart, alt hvad der er lungerelateret, der går den ind og er ideelt.
Lungerne er det sted, har jeg lært af min homeopat, hvor vi opbevarer vores sorg og også vores begejstring. Så hvis vi har meget sorg, så er der ikke plads til begejstring. Det kan I se, det giver egentlig mening, at det er to forskellige energier, der ikke rigtig kan eksistere på samme tid. Så hvis vi skal gøre plads til begejstring, så er vi nødt til at transformere vores sorg. Mange mennesker er bange for at mærke deres sorg, og derfor så er der ikke plads til særlig meget begejstring. Så den støtter evnen til at tage livet ind og slippe det, der er brugt, eller åndedrættet. Vi tør at trække vejret ind. Vi tør at give slip på det, uden at vide, om vi får en vejrtrækning mere. Sådan er livet jo. Det kan stoppe anytime. Og igen lyver vi lidt. Vi tror, vi lever for evigt, og vi tror, at alle lever for evigt. Og nogle af os må jo erfare, at nogen falder bort og gør det hurtigere, end vi synes var rimeligt, eller lovpligtigt, eller alt muligt andet. Men vi kan ikke tage vejrtrækningen for givet, selvom vi gør det rigtig ofte. Og ære går ind virkelig og minder os om, hvor magisk det egentlig er at være til stede, og hvad man kan få med en vejrtrækning, og hvad man også kan give slip på i samme åndedrag. Den støtter også evnen til at tage livet ind, så sådan helt altså metafysisk, at tage livet ind og slippe det, vi ikke rigtig skal bruge længere. Vi kan ikke, hvis vi ikke slipper det, der er brugt, kan vi ikke tage noget nyt ind. Kan I se det? Rigtig mange i den vestlige verden holder fast på alt for meget. Det er derfor, vi har Boxit kørende. Det er derfor, vi ser Marie Kondo på Netflix. Vi har alt for meget lort i alt for mange kasser og alt for mange skuffer og skabe og hylder. 80% af det, I omgiver med, bruger I ikke, stort set. Altså, Paretos lov har lært os, at I bruger 20% af det, 80% af tiden. Da jeg hørte det, så smed jeg 80% af mit happengud ud. Og jeg har ikke set mig tilbage siden, og jeg fik så meget plads til at være mig. Så erstattede jeg noget af det med det helt fede, af det, jeg allerhelst ville have. Så jeg er sådan en type, der har to sæt sengetøj. Jeg elsker begge. Så jeg har ikke sådan, jeg kan huske min barndom sådan, åh nej, det er dårligt, vi skal på i denne her periode. Jeg har et godt sæt og et godt sæt. Og når de så er ved at blive for krasset af vores lille hundevalp, der ligger og synes, hun skal krasse hul i det, så køber vi et nyt. Men vi har tillid til, at vi ikke skal have 38.000 sæt sengesæt, fordi det har vi ikke brug for. Så på den måde kan I jo kigge på, jeg bruger altså 20% af mine ting, og det gør jeg 80% af tiden. Resten, det er egentlig fyld, jeg ikke har taget stilling til. Fordi jeg er bange for at tage stilling, jeg er bange for at beslutte mig for, hvad jeg skal bruge og hvad jeg ikke skal bruge. Ære fjerner også dårlig og stagneret lugt. Den kunne vi også have brugt ude på badeværelset til de jyske toner, som vi godt kan sige uden at fornærme nogen. Den lindrer snorken på næseryggen, som jeg siger, og den åbner op. Og det er en meget transformerende og helende blanding, der assisteres i at slippe meget dybe indkapslinger. Så den synes jeg, alle skulle diffuse om natten og se, hvor det sender dem hen. Giver det mening? Mm. Jeg er nået til følelserne. Jeg vil bare lige sige lidt om følelser. Inden der tror jeg måske, at jeg laver en lille øvelse med jer, faktisk. Se, jeg er sådan kendt for at lave mange øvelser. I dag laver jeg en, så jeg er virkelig sluppet billigt. I gamle dage, da jeg havde uddannelse, der var der mange øvelser, mange snakke og meget mingling. Jeg kan godt lide at snakke, fordi det er egentlig kroppen begynder at arbejde med. Så I vender jer til sidedamen eller manden, og så siger I, hvis der var en olie, som kunne afhjælpe eller lindre eller transformere det her, hvad var det her så? Kan I se det? Så jeg beder ikke om at nævne olien, fordi der er alligevel for nybegyndere til at kunne det. Hvis man kunne få en olie til noget, hvad var det noget, jeg så skulle finde? Giver det mening, spørgsmålet? Mm. Så 2 minutter per mand, og vi gør det på den måde, at den ene snakker, og den anden lytter, og jeg understreger det, fordi alle snakker og lytter på samme tid, det kan man faktisk ikke. Så den ene snakker, og den anden lytter, så bimler jeg, så bytter man, og så er det den, der har snakket, der lytter, og den, der har lyttet, der snakker. 2 minutter, hvis der var en olie til et eller andet, hvad skulle det så være for mit vedkommende? Mm. Følelseshjulet her, synes jeg, er helt genialt. Det vil jeg bare lige vise jer. Inden I går hjem, må I gerne tage et billede af det, hvis I har lyst til det. Det er en fra doTERRA, altså ikke selve firmaet, men en, der bruger olierne, som har lavet denne her bog, og så det her tilhørende følelseshjul. Den handler om følelser og essentielle olier. Og enhver olie kan man slå op, og så står der, hvad handler den om på det følelsesmæssige plan. Det er sådan essensen af alt, hvad jeg synes, der er spændende.
Louise Hayes' You Can Heal Your Life, den handlede meget om, at vores tanker er skabende, og dem kan vi slå op, hvilke sygdomme har vi, og hvilke tanker ligger der bag. Denne her er lidt anderledes. Den beskriver, hvilke følelser vil vi gerne have, og hvilke følelser vil vi gerne transformere, og hvilke olier passer så til det. Så den korte version er egentlig her. Herinde der står der alle de følelser, vi godt kunne tænke os, og så hvad for en olie skal man tage til det. Og så ligesom i filmen Trolls, der bliver det sådan helt negativt og gråt, når det bliver de negative følelser. Så de står herinde, og så hvilken olie passer til det. Så sværere behøver man altså ikke at gøre det. Man behøver ikke engang at vide, hvilke olier og dit og dut og dat. Man skal bare mærke, jeg er ked af det, jeg er vred, jeg vil gerne have mere motivation, jeg vil gerne have glæde, positivitet, whatever. Man er nødt til sådan at mærke ind efter, hvad vil jeg gerne af med, og hvad vil jeg gerne tilegne mig, og hvilken olie passer der til det. Og så behøver man ikke at komplicere det yderligere end det. Min holdning er, at følelser skal mærkes, og så skal følelser forløses. Så de skal op og ud. Det kan vi gøre stille, og det kan vi gøre ved at snakke. Så at græde er at forløse en følelse. At knytte hænderne sammen og virkelig mærke sin vrede, det er at forløse en følelse. Og at sætte ord på, som I gjorde, det er også en måde at udtrykke og dermed forløse. Følelser skal ikke løses. Det er en god nyhed til alle mænd også. Også nogen som mig, der er maskulin. Kæft, hvor har jeg siddet med mange følelsesramte veninder og prøvet at løse alt muligt. Og hvor har jeg også lavet en karriere ud af at prøve at løse andres følelser. Indtil jeg mødte Bengt, der sagde, vi skal ikke snakke nu. Vi skal bare mærke, og så skal det ud, og så går du hjem igen. Så var jeg sådan, fuck, hvor var du ved alle de der kaffemøder, jeg havde med mine veninder, der skulle have løst alt muligt, og jeg prøvede at løse det. Så ikke alle har brug for at tale meget om deres følelser. Jeg er sådan en type, der ikke har brug for at tale mega meget. Jeg ligger sådan midt i spektret. Jeg kan godt lide at tale lidt, men ikke for meget. Jeg har to piger og en mand, der elsker at tale. Og masser er kompliceret på den måde. Det er ikke altid følelser af noget, han har lyst til at tale meget om. Så taler han om noget andet, og så ved jeg, nu er vi der, hvor han godt vil lige have bearbejdet noget andet. Så har jeg en søn, som er helt ligesom mig, højsensitiv og uden diagnose, fordi han har haft mig som mor, men helt klart ville være på et eller andet spektre også. Han har heller ikke brug for at snakke særlig meget. Så han kommer op på mit værelse i soveværelset, og så siger han et eller andet, og jeg siger et eller andet. Og så siger han, kæft mor, det var en fed snak, tak for det. Og så går han ned igen. Og min datter, det er sådan, hej, det er Elvira. Og hun ved, hun er nødt til at sige, inden kan vi snakke, fordi det er sådan en 50-minutters snak. Så hun ved med mig, man booker inden kan vi snakke. Og så snakker vi, og i dag siger jeg, at jeg har faktisk 2,5 timer i bilen. Fedt, siger hun, jeg lægger lige make-up, så ringer jeg. Og så er hun bare fuldstændig klar. Ikke? Så pointen er, at I skal kende jer. Hvad har I brug for? Og så skal I også kende jeres mænd og jeres børn og jeres alt muligt. Hvad har de brug for? Og så skal man jo ikke opfylde hinandens behov, men alle tager hver især ansvar for deres behov. Giver det mening? Hvis vi som voksne ikke har lært at håndtere vores følelser, så vil vi ubevidst gøre det, vi lægger dem ned i kroppen, og så starter paletten af alle de fysiske udfordringer. Så man kan sige, kort efter, så vil vi mærke alle de her følelser som fysisk smerte eller ubehag. Så derfor så er jeg enig med Louise Hay i, at alle fysiske symptomer faktisk kan føres tilbage til ubearbejdede følelser. Sværere er det ikke, og mere kompliceret bliver det ikke. Kan I se det? Så hver eneste gang, jeg såkaldt fejler noget, eller der sker noget med mig, jeg er jo så sensitiv, jeg kan se, når mine øjenomgivelser hæver lidt, så ved jeg, okay, det er nyere energien, jeg har presset mig selv for meget, jeg skal tage noget kosttilskud, se nogle flere serier, og lige give lidt ned. Højst sandsynligt også ud og lave et eller andet, der bygger mig op. Så jeg stopper, når mine øjenomgivelser bliver lidt hævet. Hvis jeg ikke mærkede det og ikke så det, så ville jeg måske først stoppe op, når jeg blev lagt ned. Ikke? Så det var sådan, jeg kørte det meget i mine 20'er. At der skulle jeg lægges ned, før jeg stoppede op, ellers så blæste jeg afsted. Så I kan sådan finjustere og blive bedre og bedre til at se de der små signaler rigtig hurtigt. Og som jeg sagde til jer, så er det sådan, at i sidste ende, der skal vi alle sammen mærke, så vil vi håndtere en lille pude under øjet, eller vil vi gerne have sådan en tosidig lungebetændelse, eller det der er værre. Det er egentlig op til jer. Og hver gang I ender med noget, så er det egentlig det, I valgte. Nu ved jeg godt, at jeg bliver pisseirriterende at høre på, men det vil være min holdning. Og så skal I huske, det er min sandhed, og ikke nødvendigvis jeres.
Men de fleste af os er med på en eller anden variation af det. Følelsesættet her fra doTERRA synes jeg er helt genialt. Det er også en startpakke. Det her er de olier, man kan komme i diffuseren, og ellers så får de også. Det er ikke en startpakke, men den kan man købe også med roller. Jeg elsker dem, og jeg har dem i min taske altid. Jeg har sådan et lille hyggeligt penalhus. Jeg er kommet tilbage til penalhusalderen på en eller anden måde, hvor jeg har sådan en lille fin taske. Så det her vil være et eksempel på en roller med kokosolie, der har den blanding, der hjælper mod vrede. Og den er også her. Og den hedder Forgive. Og den virker simpelthen så hurtigt. Altså nu tror jeg måske, at jeg er den der sarte rose, jeg har beskrevet for jer. Det, der er med introverte, det er, at når de virkelig får trådt sig selv over tæerne, der er nogen af jer, der griner helt forskrækket, fordi I måske ikke kan mærke det, så bliver vi vulkanen. Det er egentlig det, ikke? Ja, der bliver nikket. Ja. Så vi er helt blide og stille, og det hele kører. Lige pludselig en dag, så bum, så er folk, de er sådan, gud, hvad skete der? Og mine børn, de var sådan, da de begyndte at kunne snakke, så var de sådan, det er sjovt, mor, fordi du er jo sådan en meget stille, hyggelig, helt rolig type, og så en gang imellem, så giver du mig altså gas. Ved du godt det selv? Så de ved ligesom godt, altså. Hvor Mads, han er en helt anden type, han er den der meget ekstroverte profil, der hele tiden støjer og bruser og larmer og alt muligt. Hvis han bliver rigtig ked af, at der er ramt eller vred, så bliver han stille. Begynder han sådan at trække sig hen i værktøjsrummet og står sådan, og der kommer intet ud af ham, og man ved, okay, nu er han virkelig stille, han har også ørepropperne i, høreværnet sidder udenpå, og han er sådan helt stille, og så spørger vi, er der noget galt, fordi vi ved godt, det er sådan det er tegn, ikke? Begge mine piger er ekstroverte, og når de bliver ked af det, løber de ind på deres værelser. I gamle dage, da de var små, under dynen og gemmer sig. Villa, samme type som mig, brøler, råber, skriger, og hvad sker der, og hvorfor? Og man er sådan, gud, den der lille dreng der, der sådan var helt stille, nu går han helt amok. Min pointe er, forgive er til de der moments, hvor man bliver vred. Vi er nødt til at anerkende vreden som en grundfølelse, og vi er nødt til hver især at tage ansvar for, når vi bliver vrede, så har vi overskredet vores grænser. Og vi skulle have sagt nej for længst, det gjorde vi ikke, så nu er vi vrede. Hvis vi ikke er så langt i vores udvikling, så bliver vi vrede på andre mennesker. Bebrejder dem og siger, at det er deres skyld. Hvis vi er lidt længere i vores udvikling, så kører vi bebrejdelsen indad. Og det er egentlig ikke bedre eller finere eller noget som helst andet. Så pointen er, at når jeg bliver vred, så smører jeg mig her på underarmen med forgive. Så går der 5 sekunder, så kommer jeg i sådan en pyttilstand. Og så begynder jeg at kunne udtrykke fra et sted, der ikke er vredt. Men det der skal vi altså lige lave om på næste gang. Eller i morges nåede jeg ikke engang at komme forgive på, men jeg sagde til Mads i bilen, han vidste, han skulle køre. Han vidste, der er 2,5 timer til Jettingø. Han ved, jeg er sådan en, der godt vil hænge ved morgenmaden. Jeg vil gerne have en kaffe, inden vi gik ned til morgenmaden. Og han prøver at være den der ansvarlige mand, der sådan sørger for at få mig til Jettingø til det tidspunkt, vi har aftalt. Og så sagde han, nu skal vi også til afsted. Og så da han havde sagt det 3 gange, så kunne jeg mærke, at jeg blev irriteret. Så sagde jeg, prøv her, det går ikke. Altså, vi er nødt til. Hvis vi skal hygge os, så hygger vi os, og du skal regne med, jeg skal nok komme afsted på det tidspunkt. Og så var han sådan, jamen jeg ville bare sikre mig, at vi nåede det. Så i mit hoved måtte han sige det, hvis det var overskredet tiden, men ikke før. Kan jeg sige det? Ellers blev jeg irriteret. Så på med forgive, og bare videre, og give udtryk for, hvad synes du, og så alle videre, og til Jettingø, og ingen problemer. Kan jeg sige det? Mm. Så det er sådan et lille hjemmeeksempel. Console, helt ideel, den sender jeg ned til jer. Skal jeg lige se her. Jeg har den faktisk ikke som roller, fordi den er i nødbo med Bella sagde, hvis jeg bliver ked af det, skal den være hjemme. Så den bruger I dupper lige her, og lige bare mærker. Mm. Den handler om sorg og kedelighed. Og det er sådan en begravelsesblanding, kan man sige. Men vi har jo mange toner af kedelighed og sorg, som vi kan bearbejde. Nogle af jer er gode til vrede, men rigtig dårlige til sorg. Andre af jer er bedre til sorg, men rigtig dårlige til vrede. I skal kunne det hele og kunne begge dele. Helt genialt, jeg brugte den. Hvad siger I om den? Du behøver ikke at sige, hvorfor jeg synes det. Nej, du synes, den dufter dårligt. Jeg synes, den er hæftig. Ja. Så I lader den bare arbejde ind og mærke. I kan godt sende den rundt, hvis I gerne vil dufte den. Ja. Sidst jeg virkelig havde gavn af den, det var da vi afleverede vores ældste datter på efterskole. Og vi sad nede i aflagen, og vi vidste, nu skal hun være der et år, og hun skal blive på Fyn på Ore, og vi skal tilbage til Nødebo. Og så kom musikafdelingen ind, sådan nogle hyggelige typer, og man tænkte, nu løfter de lige stemningen.
Hvad siger du? Kan vi konvertere lige til børnekittet, fordi at... Ja, jeg skal nok tale børnekit bagefter. Ja, de skal nemlig køre. Nå, for fanden. Jeg afslutter lige det her, så går jeg til børnekittet. Jeg troede, nu kommer der en rigtig sjov, hyggelig afskedssang, så alle kan gå løftet derfra og ikke mærke deres sorg. Så begynder de at synge Kim Larsen og de unge, smukke mennesker, og hvor blev de af, og nu er de fløjet væk, og masser af vi sad, oh my god. Og så måtte vi lige have gang i konsolen. Så vrede og sorg er noget, vi skal mestre, fordi livet byder på alle de her ting. Børnekittel, en lille kunstpause. Ja. Der er 5 olier, olieblandinger. Bella har den ene hjemme, som er Brave. Som hun sagde, den er hjemme, fordi jeg har brug for mod til at være alene uden min mor og far. Min mor er jo sådan en businesswoman, der nogle gange forlader sine børn, og så må man jo være alene med sin lille, med sin store mor. Så det er børn, der har lært at udtrykke sig selv. Der er ikke noget forkert i det, hun sagde. Det er jo virkelig rigtigt, at mor er ude og lave business og på Molskroen, Instagram og dit og dat, og så er der lille Bella på 9 år, der er hjemme i Nødebo. Og hun sagde til mig, du ved godt, det er Halloween uge, ikke? Så var jeg sådan, nej, altså det er Halloween-dag, og det er den 31. Det har jeg lært, fordi jeg har fucket op i det de andre dage. Nej, nej, Kronen har Halloween-fest. Jeg skal selv klemme på nu, mor. Jeg skal have en storebror på 17 år, der skal sminke mig, fordi min søster er på Åre, og min mor er i Jylland. Så derfor vil jeg godt have Brave. Og det, når børn kan udtrykke sig, uden at bebrejde, uden at være vrede, men stå i, det er egentlig lidt en smerte. Det er egentlig også lidt upassende. Jeg vil godt have, at du var der og alt muligt. Men jeg tager bare Brave på. Det skal du ikke tænke på. Så Brave er rigtig god at have. Og så sagde hun også, jeg vil gerne opleve de dødes dag rigtigt og Halloween. Så jeg tænker, vi tager til New York næste gang, og så til Mexico, og så får vi det afprøvet, ligesom i filmen Coco. Så det ved jeg, det er det næste, der er på agendaen. Igen, udtryk behov, vide, at hun kan nå dem. Rescue er børnenes blanding til smerte. Der er Copaiba i blandt andet, og Deep Blue også, tror jeg. Ved, er det det, Maja? Jeg kan aldrig huske det helt. Noget smerte? Noget smertelindring? Nej, det er ikke Deep Blue i. Okay, Copaiba. Yeah. Ja. Den er til børnenes vedkommende ofte til vokseværk, og til når de skræller knæet, eller giver sig selv en lovdæmmer, eller... Altså, det er jo vildt, hvad de kan komme ud for i skolen, når de kommer hjem. Jeg er sådan, skete alt det i skolegården? Ja, og Isabella havde blået næsen, og du ved, det var sådan en helt krigszone. Og det er sådan, det er at være barn. Og der virker denne her sådan virkelig, virkelig, virkelig fint. Thinker nævnte jeg lidt for jer. Der er lemon i også, og alle mulige ting, som gør, at de kan lave lektier, de kan koncentrere dig, de kan gennemgå den der nationaltest. Alle de krav, der bliver stillet til dem, kan de honorere dem. Det andet er for at koncentrere til børn, eller siden der er børnesæt. Ja, så det er et godt spørgsmål. Børnesættet er sådan en blanding af både følelser og også daglige udfordringer. Det var Doterras sådan en måde at give børnene deres eget på. Så de er meget mildere, så der er kokosolie og så få dråber, hvor følelseskittet er, at der er flere dråber i, så de er lidt stærkere. Min datter på 9 kan sagtens bruge følelseskilder, og min nevø på 2 kan også. Så hvis vi taler sorg og vrede, så bruger de det. Og hvis det er mod og nogle af de andre ting, så bruger de børnekittet. Så Bella har det her med og har det i sin skoletask. Og så tager hun det frem og ved lige præcis, hvad hun skal bruge hvornår. Og vi har aftaler om, når de sætter dårlige film på, som hun siger, der er mange lærere, det gælder ikke alle lærere, jeg ved det godt, min mor er også lærer, jeg taler ikke dårligt om lærere, det har jeg lært at skulle sige. Nogle lærere sætter en film på hele tiden, fordi de ikke gider undervise i religion, så kommer der en eller anden skrækkelig film om nogen, og Bella hun løber ud på gangen, smører Brave på, og nu er alle begyndt at gå med Bella, fordi det er meget sjovere, det der foregår ude på gangen, så nu er de ved at revurdere de der film. Det er jo perfekt. Det er også en måde at udtrykke sig på. Jeg går, når du sætter den film på, og det må jeg godt for mine forældre, så hvis du vil have, jeg bliver, så må du undervise selv. Kan I se det? Så på den måde kan man virkelig styrke dem. Stronger er deres on guard. Så igen til forkølelse, influenza, og hvis de bare sidder og nyser lidt og er sådan lidt underdraget. Og så er der steady, som er til angst og ængstelse, og for mange børn er det også... Altså separationsangst, det her med at blive afleveret i vuggestue og børnehave, og faktisk være helt altså, overladt til sig selv, uden at vide, hvor min mor og far, og nu er det Anne og Åse, der er her, og okay, så kan vi lige sådan smøre dem lidt og hjælpe dem på den måde. Og så der kommer, som er deres soveblanding, kamille og lavendel og alle mulige ting, der gør, at de sådan virkelig bliver dysset ned. Det er fuldstændig fabelagtigt sæt, og det kommer med sådan nogle små karabiner også.
som man kan sætte på, så kan de have dem hængende i skoletasken. Og nogle af drengene hænger dem i deres bælte, så de ligner sådan en byggemand Bob, og så er det bare med følelser. Og så er der sådan en lille beskrivelse, den behøver børnene ikke, men de voksne har brug for den til at kunne huske, hvad det var. Børnene, de lærer farverne at kende lige med det samme, og så ved de, den blå er til det, og den lille er til det, og dit og dat. Hvis jeg var borgmester eller statsminister, så fik man sådan et sæt, når man fødte. Og så var der styr på det i familien. Mor og far fik følelsessættet. Det var en del af kommuneskatten, og det var bare fuldstændig kørt over skattebilletten. Jeg synes, det er horribelt, vi ikke kan mærke vores følelser og udtrykke dem, og det koster staten så meget. Så hvis jeg nogensinde bliver bedt om at komme til et bestyrelsesmøde og minimere, at pengene fosser ud af statskassen, så vil jeg virkelig dele det her ud til borgerne. Så I må jo lave jeres egen borgerpligt og starte med jer selv. Svarede jeg på børnesnakken, eller har I spørgsmål til noget med børn? Eller? Nej. Ja, mange sensitive kan rigtig godt lide børnesættet, det kan jeg også, fordi det er mildere, og vi har ikke brug for så meget. Så det er ikke lige så overvældende. Så jeg bruger kommer hver nat under fødderne. Mm. Så går jeg lige tilbage til de her. Cheer. Ha' det rigtig godt. Ja. Cheer er en blanding, der giver glæde og opløfter. Det giver ligesom med sig selv. Fuldstændig fabelagtigt til, når I har brug for sådan en lille humørboost. Jeg tror, vi sender den rundt, faktisk. Det er en blanding af, for mig minder det om det slik med flagermusen, der er lakrids, og så er der vingummi på siderne. Så det, ja, det synes jeg er godt. Ja. Det er sådan en lidt speciel oplevelse for mig. Den er virkelig god til, hvis man bare er sådan lidt lavhumørsagtig. Cheer. Man kan også knalde den i diffuseren, og så bliver man bare sådan lidt mere pyt og lidt gladere. Så er der motivate. Motivate er til alle de gange, vi har brug for at motivere os selv. Jeg plejer at sige, at når vi skal motiveres til noget, så er vi allerede ude i en gråzone. Vi er lidt i gang med at stå over for noget, vi ikke helt gider, og måske skulle overveje, om vi skulle eliminere på sigt. Kan I se det? Så hvis jeg har de der mange e-mails, så sætter jeg mig med lidt motivate, og så kommer jeg hurtigt igennem dem. Og så ved jeg også, at på sigt skal min assistent tage sig flere af den slags e-mails, fordi jeg skal have motivate på, inden jeg svarer. Kan I se det? Så på den måde er den vanvittig god, når I har sat noget op for jer selv. I ikke rigtig gider, men har brug for at gøre alligevel. Og så er der passion. Ja, ja. Ha' det godt. Ja. Det er fordi, nu sidder vi jo og får kørt dem rundt og sådan noget. Ja. Jeg tror, det var den der console, ja. som du siger, den vil kunne frigive noget sorg på sigt. Men hvad så, hvis man tager den her oveni? Ja. Så bliver kroppen forvirret. Nej. Det gør den ikke. Så minder den bare om, vi mærker sorgen og slipper den, og så mærker vi også glæden. Og det kan vi sagtens gøre på samme tid, når der er flow. Det svarer til, at der kommer et tog, der skal til Køge, så kører det. Så kommer der det til Holte, så kører det, og så kører det hele. Sådan er det faktisk at have følelser. Det er ikke sådan noget med, nu blokerer toget til Holte alt i 40 minutter, og alt brænder sammen. For nogle mennesker er det jo liv, der brænder sammen. Følelser er bare flow. Når vi er helt altså connected, og mange babyer, de kan faktisk ligge og pløde, så bliver de sultne, og så skriger de, så bliver de lidt glade, så bliver de kede af det, så flirter de lidt, og det er faktisk det, vi voksne anser for at være skizofren. Men det er sådan, det burde være. Ikke? Så du kan styre det selv og sige derhjemme, hvis jeg gerne vil mærke min sorg, så kører jeg jo kun konsol. Lige nu sker der ikke noget ved at blande lidt. Altså, så kommer du hjem i sådan delvis brand, og så skal du jo sortere fremadrettet. Ikke? Mm. Ja. Mm. Passion, jeg elsker den. Det er sådan salsa og lykkebobler og livet i Syditalien eller Spanien. Man drikker lidt vin, fordi man kan, og man holder fiesta, fordi man kan, og der er ingen, der rigtig skal noget. Jeg elsker den. Så de er, der mangler lidt passion. De er, der ikke kan mærke jeres passion. Jeg kunne ikke mærke min i 3 år, da jeg sådan var færdig med at være spirituel mentor på den der klassiske måde og skulle bevæge mig over i noget, jeg ikke vidste, hvad var. Der havde jeg sådan 3 år uden passion. Hvis jeg havde haft den her, havde det været så hurtigere og så meget nemmere. Nu er jeg helt tilbage i passion, så nu bruger jeg den kun, fordi jeg synes, den dufter godt. Men den er vanvittig god. Også til unge mennesker, der ikke ved, hvad de skal, når de bliver voksne. Ingen af os ved det jo som voksne, men vi byder jo dem. Er du en af dem? Ja. Ja. Jeg vil se, der blev nikket. Så, ja. Så passion, passion, passion. Mm. Og så peace til sidst. Altså, det giver sig selv ro.
altså en dråbe i diffuseren, det er nok, selv når jeg har været inde i København, og det var efterårsferie, og alle var der, både fra hele verden og fra Jylland og alt muligt, og de skulle spise den samme ting, jeg skulle og alt muligt. Når jeg kommer hjem, så er jeg overstimuleret og fyldt. En dråbe pis, og jeg bruger den også lidt i bilen, så er jeg fuldstændig medgørlig og rolig igen. Så det er sådan lidt et eksempel på, hvordan I kan bruge de ting. Mm. Er I fyldte, trætte, klar til at I stille, I tænke sammen, eller hvad? Mm. Sansende, alright. Ja. Jeg skal sige lidt om at købe produkterne. Det sælges via network marketing, det er der vildt mange holdninger om. Jeg orker ikke at gennemgå holdningerne andet end, er det et pyramidespil, er det de? Altså, der er så mange holdninger til dem. Som jeg sagde til jer, havde jeg selv dem alle. Jeg synes, network marketing var for taber. Og jeg tænkte, det er jo dem, der ikke kan lave deres egen forretning selv, der skal sidde og pushe produkter på alle mulige. Nu har jeg ændret holdning, som man jo kan gøre en gang imellem. Jeg elsker modellen. Det koster ingenting at melde sig ind, hvis man vælger en startpakke. Og ellers så koster det 25 €, så kan man starte med en lavendel. Så det er sådan gamet, at enten kører man en startpakke og på den måde inde og får 25% på alt, eller også melder man sig ind med 25 € og køber bare lidt à la carte. Så à la carte har alle dage været dyrere end menuen, og menuen er startpakken. Det er sådan det bedste, jeg kan sige om det. Jeg elsker formlen nu, og for mig er der ikke noget mærkeligt i network marketing længere. Det var der i høj grad. Jeg blev helt chokeret over, at Maj fra Herning var gået i gang med network marketing, og jeg tænkte, hun har jo fået en eller anden midtvejskrise, eller nogen helt på månen. Men der blev jeg klogere, fordi det er altså en model, der kan virkelig meget. De fleste vælger den der startpakke, fordi det er en god deal. Og nogen de vælger så lidt à la carte, eller en billigere pakke, eller hvad det kan være. Og det må de gerne. Ja. Man kan bare være kunde og købe tingene til sig selv, og så er der ingen krav, der er ingen bindinger, der er tilbud om yderligere rabatter, det skal jeg ikke kede jer med nu, men man kan faktisk komme op og få 47% på alt, hvad man køber. Lidt à la Club Matas, så man bliver lidt sådan mere loyal som køber. Og så kan man vælge at lave det til en forretning, sådan som jeg gør. Enten fordi man siger, at jeg vil godt have mine egne produkter betalt, jeg vil godt have lidt ekstra cash, jeg vil godt sige op og tjene penge, eller for mit vedkommende var jeg sådan, jamen klart, jeg skal lave en millionforretning, fordi jeg gider faktisk ikke den forretning, jeg har med de komponenter, så nu vil jeg godt have en erstatning. Så lige nu får jeg sådan en ret god toplederløn, og på sigt, der bliver det helt klart en millionforretning. Og det ligger til højrebenet for mig, det er det, jeg kan, når jeg spiller Matador, det gør jeg aldrig, når jeg gør. Så ender jeg med alle hotellerne og rådspladsen og alle færgerne, og jeg er sådan en type, jeg har bare den der oliebagnæse i mig, og skrev også min løsmetoden for nogle år siden, og går op i millioner, synes livet uden er for mig ikke rigtig sådan helt værd at leve. Så det, jeg kan hjælpe jer med at tjene millioner, hvis det er det, I vil. Jeg kan også bare hjælpe jer med at få dækket jeres kosttilskud, og jeg kan hjælpe jer til også bare at forstå olien. Nogen vil bare høre, hvad var det til fordøjelsen, og så er det det, vi taler om. Jeg har en gruppe på Facebook. Der kan man stille spørgsmål. Maj svarer på alt, hvad der har med praktiske ting. Altså, hver gang jeg tænker pas, så skriver jeg Maj og tagger hende, og så kommer der en PDF og et link, og så har hun læst et forsøg, og så tænker jeg, nu kan hun ikke svare. Og så sidder jeg faktisk og venter. Bum, da, da, da. Det de gør i New York Rangers et eller andet, så er jeg sådan, what the fuck, hvordan kan du have alt det inde i din hjerne? Det er sådan noget, du kan. Der er jeg helt ubrugelig, fordi jeg hører jo aldrig efter, og kan ikke huske PDF'en og linket og sådan noget. Det, jeg kan bruges til, det er følelserne, spiritualiteten. Jeg er produktnørd ud over alle grænser. Jeg kan alle olierne udenad, jeg har prøvet dem. Alle dem, man ikke må indtage, har jeg indtaget og kan forklare, hvad skete der ved det, og hvad kan man få ud af det. Og jeg er innovatør og gadedreng og spirituella, så det er sådan mit bidrag. Og så kan jeg det med millionerne også, så det kan man også bruge mig til. Ellers er der 400, næsten 90 nu på teamet, der er læger, der er tandlæger, jordmødre, sygeplejersker, mødre, business-typer, mange selvstændige healere, zoneterapeuter, whatever, som jo synes, det her univers er spændende. Både kunder og byggere, kalder man det, kan komme med i gruppen på Facebook. Teamet hedder Team Lavt Gære, fordi jeg er voksen og selv kan bestemme, og jeg synes, det kan lave gære af det, vi søger. Og jeg er til nemme løsninger, til hurtige løsninger, til den lige vej, og den vej, der ikke er fyldt med for mange skrammer på knæene.
Og mange kommer i virkeligheden også fra det selvudviklende perspekt, eller aspekt, altså både det olierne kan, og det jeg kan, og det alle de andre kan, det er egentlig også nok til at vække den interesse. Så det fungerer sådan helt lavpraktisk. Hvis Sanne inviterede jer i dag, så skriver I til Sanne. Hvis I har hørt om det fra mig af en eller anden årsag, så skriver I til mig, og så siger I, jeg vil gerne være kunden, jeg vil gerne bygge, jeg vil gerne høre mere et eller andet, og så foregår det på den måde. Og så skal I tage stilling til, at det er en pakke, I starter med. Er I typen, der starter med en lavendel, og måneden efter, så køber I en diffuser og et følelseskit og et hjemmeapotek, fordi den der lavendel var så fed, at nu er I klar-agtig. Det er ligegyldigt, hvordan I starter. Så det er egentlig det, jeg vil sige. Du vil sige lidt, inden vi afslutter helt formelt, ikke? Ja, det er jo super ja. God, den der øvelse, du vil sige. Ja, lige præcis. Yes. Så, ikke irritere Mads for meget, så skal stå der. Ja. I vestlyden her, det er du ikke. Nej, så går jeg helt. Hvad hedder det? Ikke, at vi garanteret ikke måske kan lukke casinen over en anden gang, men hun kan ikke være her altid. Så jeg tager også ud og holder workshops ligesom casinen, og jeg har meget hendes tilgang. Jeg er heller ikke til PDF-filerne, der læner jeg mig op af mig og den der har stemplerne på papir, så jeg går også rigtig meget op i følelser og forløsning og symptom og skidt og kanel. Så vi har egentlig meget lige tilgang, blandet med lidt humor, hvis vi kan snitte ind. Så som sagt, vi har mulighed for at chille lidt rundt her, når Christine lige har afsluttet på smukkeste vis. Og igen, hvis I bliver interesseret i et eller andet af det, så kan jeg hjælpe jer med at signe op, hvis I har lyst til det. Og har I ikke lyst, så har I forhåbentlig bare haft en super fed eftermiddag. Uanset om det er business, jeg bygger ligesom Christina, eller I er produktinteresserede. Så jeg gør sådan set det samme som dig. Du var lige lidt foran, er det ikke sådan der? Eller meget foran. vi ved det ikke. Ja, vi ved det ikke. Men nysgerrig er vi. Ja, så, fedt. Ja. Og jeg vil også lige dele med jer, at mig er faktisk længere, end jeg er i sit byggeri, fordi for at blive Presidential Diamond, skal man have 6 platinum. Jeg er blevet platinum hos mig, så nu hun mangler kun 5 mere, hvor jeg er platinum selv, og derfor mangler jeg en del mere. Så man kan også være den kloge, der finder 6 af sådan nogle typer som mig, og så bygger de. Jeg er ikke sådan en type, jeg er byggeren. Altså, jeg er også lidt klog, men så klog er jeg så heller ikke. Kan I se det? Så der er mange måder at lande det her på. Og I skal ikke tro, at I skal gøre det som mig, fordi det er min profil og min type. Og du har jo i mange år tænkt, at du skulle gøre det som mig, og nu er du ved at forstå, at du skal være ikke mig, men mig. Ja, og det kan man virkelig nå på mange måder. Så du er i gang med at udse dig din næste rockstar, og så på den måde skal der kun 6 mennesker. Det er alligevel ikke mange, hvis vi tænker på, hvor mange der er på planeten. Så der er mange måder at nå til rum på i virkeligheden. Vil du sige noget i det hele taget om noget, eller vil du bare have lov til at hænge i baren? Ja, hvis, ja, jeg har vist nogle spørgsmål. Ja, fedt. Ja, Mads. Jeg ved ikke, om det kan være vigtigt, men det kan være, jeg synes, det er helt vigtigt, at man bærer det med. Ja, det er en rigtigt. Ting, en ting er... Hvad kan man sige, den økologiske bæredygtighed, men den økonomiske bæredygtighed, synes jeg faktisk er et helt vigtigt princip, det der med, at man faktisk hjælper nogle mennesker de rigtige steder, og det ikke bare handler om profit, altså. Ja, doTERRA er, I kan google og kigge på YouTube. Hver gang man går på YouTube og googler doTERRA, så kommer der en video op, der hedder Why I Left doTERRA, og det er en med dreadlocks, der er rigtig sur, og det skal man lige sortere fra. doTERRA har alle deres egne videoer, der handler om bæredygtighed. Det, de siger, det er, vi skal ikke bare drive rovdrift på nogle indre og så tage alt deres gurkemeje. Vi skal hjælpe dem der, hvor de er, og virkelig få dem til at forstå, at de er deres egen business, og de skal lave tingene på en måde, der er nærende for dem. Så der er mange rørende historier om, hvordan man bygger op. Og det tænker jeg faktisk tit over, at jeg er med til at bygge en masse op, fordi jeg er ikke sådan en type, der er læge uden grænser, eller sådan nogle typer, der er på fronten. Jeg er god til business, og hvis jeg kan sælge en masse, så kan jeg bidrage til en masse indere, afrikanere og i Nepal og dit og dat, og i øvrigt også i alle de små hjem rundt i verden, og så spiller jeg bare min position efter bedste evne. Så det er et godt aspekt, og det er et vigtigt aspekt, at det ikke bare handler om at få nogle olier ud over disken, så at sige. Spørgsmål? Ingen spørgsmål? Jeg plejer at slutte af med et ord fra jer alle, så nu skal I altså snakke. Det ved jeg ikke, om det er irriterende for jer. Men I siger bare, hvordan har det været? Hvad tager jeg med mig? Et ord. Og så kan vi lukke den der. Tør du starte? Superspændende. Superspændende. Helt vildt. Dejligt.
Lærerigt. Altså, jeg fik et ord, der hedder urkraft. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Hey. Ja. Urkraft, det synes jeg er godt mærket. Ja. Inspirerende. Mulighed. Tankevækkende. Sansende. Ja. Du har ikke været her. Nej, ja. Så... Men sig bare, hvad du har følt. Sansende. Man kan virkelig mærke. Ja. Ja, du kom lige en fest, der var i gang. Ja. Ja. Også inspirerende. Inspirerende, ja. Aha-oplevelse. Ja. Motiverende. Tør du sige noget, Mads? Nu på Lækkingø, ja. Det er masser ked af, at i morgen bliver der fanget hummer i Terner og sådan noget. Det synes jeg er en rimelig brand, der mis, fordi vi er tilbage i Aarhus. Så du må komme igen på en eller anden måde. Jeg har da aldrig fået hummer halløj i pausen. Det synes jeg, der tager snacks også til næste måde. Det vil jeg også lige sige props. Ja. Ja. Energi. Inspirerende. Jeg har også tankevækkende. Tankevækkende, ja. Oplysende. Motiverende, dejligt. Og stimuleret lige nu. Ja, ja. Du har også været inde. Ja. Oh, ja. Overstimuleret. Vil du sige noget, Mads? Jeg tror, jeg vil sige Christine. Så spørger vi lige, hvad det betyder, ja. Mig? Hyggeligt, ja. Og hvad skal jeg sige? Jeg har også virkelig hygget mig. Jeg har min høje hæl med, det ved jeg slet ikke, og alle mine glimmerstrømper og sådan noget. Lige da jeg ankom, så var jeg sådan, det her, det er ugstøvler, og det er bare helt ned i vatter med vandet og sådan noget. Så jeg synes, I har været sådan virkelig rolige, sådan, så jeg nogle gange lige blev lidt bekymret for, jeg synes, det er mega kedeligt, eller hvor er vi henne på skabet. Men den ro har jeg lært at prøve at nyde. Jeg også tænkt, der begynder at speedsnakke lidt, hvis der bliver for roligt, og prøve at fylde huller ud og sådan noget. Så jeg har virkelig øvet mig på i dag, at de er bare rolige, fordi det er Jikkingø, og det kører ikke helt dumt med den vibe. Så tak for det. Der er altid læring for mig også, når jeg er ude. Tak til al jeres mod og åbenhed. Og kom endelig op bagefter, hvis der er noget, I ikke turde spørge om i plenum. Jeg kan svare, og der er en olie til det, og alt er godt. Så jeg håber, vi ses igen, og ellers så må I have det godt resten af jeres liv, som man siger.